I 1982 er det vigtigste udstyr for en rigtig hiphopper et par hvide handsker fra apoteket og et par sorte kinasko. For da hiphop rammer Danmark, der bliver ungdommen også ramt af en helt ny konkurrencementalitet. Nu der gælder det kun om at være den bedste til at breake, til at male graffiti, til at rappe eller til at være DJ. Det er to tema ser i aften på de første spæde danske skridt for en subkultur, der for længst er blevet mainstream. Om lidt kan du se historien om hiphops allerførste år i Danmark. I 1982 begynder en flok unge at danse mærkeligt inde på strøget i København, inspireret af den helt nye rapmusik. Så med, når Nikolaj Peyk, Chief One og scenens andre hovedpersoner fortæller om tiden i helt nye interviews. Det handler om at være bedre end de andre. Handler om at dygtiggøre sig og blive god. Senere får jeg her i studiet besøg af de to danske rappere, Nian og LOC, der taler om deres forhold til hiphops barndom og giver deres bud på, hvad genrens værdier er i dag. Så med ca. 21.35. Jeg kan lære dig at blive det, du ikke må blive, og dele dit liv med stoffer og luder og depressiv. Det hele blev så surt jo, og det var lige før, vi gav hinanden hvad fuckfingeren, når vi sås, ikke? Vi slutter af med at vise filmen om MC Einar. Gruppen eksisterede kun i to turbulente år i slutningen af 80'erne, men det lykkedes dem at lave Danmarks første rapalbum, der siden er blevet en klassiker. For historien om MC Einars storhed og fald klokken ca. 21.45. Rune Skyrum Nielsen, sådan nogle kinasko her og handsker. Det er jo ikke sådan ligefrem vores tids definition på en hiphopper. Hvad kunne de ellers finde på dengang? Jamen, udover at de stod i kø på apotekerne for at få de her handsker, som fortæller ret meget om, at det var det forhånden værende sømsprincip, så kunne man for eksempel finde på at købe svejsebriller i Masken Dieseren, eller hvor det nu var. Man kunne finde sådan nogle og tage dem på, når man skulle breakbattle, det vil sige battle i breakdance. Senere der skiftede man sig til snebriller, fordi det var måske en lille smule mere hipt. Og ham, der fandt på det her med snebrillerne, det var en fyr, der hed The Duke, som senere var en af de helt store pionerer også inden for DJ-teknikker. Han fandt også på, at man kunne rive ærmerne af hættetrøjerne, og var den, der først gik med fat laces, det vil sige fede snørebånd i sine nakkesko, da maveskoen blev overstrålet af mærkevarerne. Hvorfor var det sådan? Jamen, det var jo simpelthen, fordi man vidste utroligt lidt om, i virkeligheden, hvordan forbillederne så ud over i ghettoen i New York. Og det vil sige, at man måtte lidt sammensætte med fragmenter af, hvad man lige havde opsnappet og hørt, og set i en musikvideo måske. Ikke? Mm. Så det var sådan lidt, vi sammenstykker vores egen mosaik ud fra vores forestilling om, hvordan det er over i drømmeverdenen, som ghettoen virkelig var for danskerne, ikke? Dengang. Mm. Rune, du har udgivet bogen her, nummer 1, Dansk Hip-Hop-Kultur siden 1983. Hvad er det for en kultur, der kommer til Danmark, dengang de første mennesker begynder at danse inde på strøget i København dengang? Ja, men det er en ungdomskultur over fra ghettoen i Bronx i New York. Og der har man haft en række unge drenge, afroamerikanske for det meste, også puertoricanske, som er stoppet med bandevolden, som simpelthen er blevet træt af at bekrige hinanden med knive og slagvåben. Og i stedet for så bekriger man hinanden via nogle kreative aktiviteter, og det er især dans til at begynde med. Også graffiti, og til en vis grad også ekvilibrisme på pladespillere allerede. Senere kommer rappen også til. Og det bliver man meget fascineret af herhjemme. Der er en breakdancer, der i 1984 siger til BT, at det her det er varmt. Og det måske mener han hot, men det han også mener med det, det er, at der er en helt anden glød i det her, end man oplever for eksempel punken. Som er det, der er lige inden, det der er den direkte kontrast. Ja, som er selvmartrene, og hvor drengene smører sig ind i mascara og har det masochistisk med sig selv. Ikke? Altså man har det ikke særlig godt, og man er ked af livet i virkeligheden. Det her, det får vi meget mere at vide om nu. Nu der tager jeg dig nemlig med tilbage til dengang det hele begyndte. Her der får du for første gang på tv historien om da hiphop ramte Danmark. Hey, yo, hvor er du fra? Ligesom Jack Power, det er Black Power. Ja, hvor? Jeg må tøle, det var ikke som det skulle gå. Hey, drømmelag, hvor er min dreng, det er ned for alt. Hip-hop er for længst blevet en etableret del af dansk popkultur. I wanna get into it, man, you know. Like a sex machine, man. Moving, doing it, you know. Men i begyndelsen af 80'erne er hip-hop i Danmark et lille undergrundsmiljø af dedikerede teenagere.
Hvis I virkelig ikke ved det, så forklarer jeg det gerne. Og det er klart, at svaret går lige til sagens kerne. What's rap? Rim, rytme og reaktion. Rim! For en stemme, der gør det hele pervers. Rytme! I hans tale, han er aldrig på tværs. Han kan rable lige i takten, når slaget falder. Reaktion! For publikum, det svarer hver gang, han kalder. What's rap? Electric boogie og breakdance. Rim, rytme, reaktion. Hvad er hiphop-kulturen? Det er jeg ikke sikker på. Det er break, electric boogie, graffiti, rap, DJ, scratch og graffiti også selvfølgelig. Ja, jeg er Chiquana, jeg er distor, og jeg vil godt forklare, hvad scratch er. Så scratch er, hvor man finder et bestemt punkt og kører kanalen op og ned, så man ikke får nogen ulyde med. Og det gælder om at få breakdancerne til at danse, så man laver nogle gode lyde, så får de flipper helt ud, ikke? Det er godt, ikke? I begyndelsen af 80'erne kan du som ung i Danmark vælge, om du vil være punker, disker eller new wave. Hip-hop kommer som en gave for oven for de unge, der leder efter noget helt andet. To af dem er brødrene Lars og Per Pedersen, der senere danner rapgruppen Rockers by Choice. Har jeg en chance, eller er jeg lidt for sær? Det skal du vide, unge dame, for du er mig her, og du er en. Tormbetorv. The Hood. 22 år siden, du var helt startet. 83. Lad os tjekke det funky hood, men før vi går ind i selveste Tormbetorv, så kan vi se deroppe. Det var vores skyskraber, det højhuset. Og der boede jeg faktisk oppe i et par år, helt øverst op. Og det var funky at stå og kigge ud over hele Amager. Det var den fedeste skyline i hele København. Ja, det var. Vi gik jo meget efter ghetto og hood, for det har vi set i alle de der Beat Street og Wildstyle. Og det tætteste, vi kunne komme på sådan en rigtig funky New York-scene, det var her, Tormbetorv. Og hvor vi før i tiden breakede faktisk lige derhenne. Nu står der så en mand og spiller harmonika i stedet for. Der er så sket noget. Altså måske lige... Ja. Tag med i perspektiv, at det er altså 23 år siden, ikke? Ja, der kan jeg huske, så stod jeg så her, så stod vi, så lagde vi hatten, og så stod vi. Når vi så har fået nogle penge, så gik vi ind i Superbrugsen og købte nogle frikadeller. Hvis vi ikke havde råd til det, så havde jeg fundet sådan en blind spot, hvor man kunne tage de der frikadeller ind under lommen. Undskyld, Superbrugsen. Jeg kan huske en episode, fordi vi havde sådan en linoleum, og så dansede vi jo herhenne. Og så kan jeg bare huske en dag, der var en anden, der stod. Og så stod de og kylede tingene i hovedet på os, ikke? Ligesom om, sagde, hvad fanden går der væk, mand? Det ser jo latterligt ud, det der. Det var ligesom om, at det passede bare ikke ind i det her billede, vel? Og det var, folk kiggede jo mærkeligt på os, når vi kom med vores Adidas træningsdragter og linoleum og ghettoblaster. Det så også mærkeligt ud. En mærkelig dame her, der er store briller. Jeg så altså slet ikke ind i det her miljø. Det var helt mærkeligt, altså. Vi havde altid, lige fra barndommen, havde vi fået stillet sådan rum til rådighed, mig og Per, fordi vi altid havde mærkelige idéer. Per, han havde en detektivklub og en cirkusklub, der hed Cirkus Bums, og primærklub, naturklub. Men da hiphoppen så startede, der fik vi så det her rum hernede. Og så gik vi ned her, og det var, der var sådan lidt funky bare. Jeg kan huske, man gik ned, ja, nu skulle man ned og træne. Det var det vildeste. Og så herinde, og der er ikke noget derinde, desværre. Men herinde, der havde vi et stort linoleum. Vi havde en ghettoblaster og en sofa. Det eneste, vi ligesom lavede her, det var simpelthen, at vi var hernede her fra morgen til aften. Det var det eneste, der var vores liv, det var det her rum. Jeg kan huske, da jeg lærte helikopteren, som jeg faktisk var den første, der lavede herhjemme. Den dag, jeg glemmer det, simpelthen aldrig nogensinde. Jeg lå inde, og vi lå alle sammen og øvede på den her windmill her. Og der var ingen af os, der kunne, og så lige pludselig, så lykkedes det. Så fik på en eller anden måde, fordi jeg skubbede med skuldrene, det har vi ikke tænkt på. Så kom jeg en gang rundt.
Og på det tidspunkt, så var det det aller største. Det var The Holy Grail og breakdance. Det var kun Wilmer, og der var ikke nogen, der kunne. Jeg var den første, der så kunne det. Og jeg kan huske, da jeg gik op og skulle sove, så kunne jeg ikke sove. Det må være noget af det største, du har oplevet. Jamen, så kunne jeg ikke sove. Så måtte jeg simpelthen gå ned klokken 2 om natten i det her rum, for at prøve at se, om jeg nu kunne igen. Så jeg var nede klokken 2, og så lige, jeg kan stadig op og sove igen. Og så om fredagen inden Thomas Beheil. Og så kan jeg huske, at vi ventede med det move til aller sidst, hvor de troede, de andre havde vundet. Og så, nah. De troede, det var Autumn Breakers, der var først, men det var det ikke. Det var Cheap One, der var den første med The Windmill her i Danmark. Og sådan er det. Jeg fatte det. Og vi tog dem ud den aften, kan jeg huske. For mig personligt, da Per han var i USA i high school et år, lige præcis skal jeg pege på en rude. Det var her, hvor jeg fik at vide første gang nogensinde om hiphop i Danmark. Jeg kan huske det faktisk op i den, lige præcis den der lejlighed. Så sad vi og hørte Rapper's Delight og Sugar Gang. Vi vidste ikke, at det var hiphop. Vi synes bare, det var noget fedt musik. Check it out, I'm the CASN, the OVA, and the rest is FLY. You see, I go by the code of the doctor of the mix, and these reasons I'll tell you why. You see, I'm 6'1", and I'm tons of fun, and I guess... Og så kan jeg huske, at Flodgaard, han sagde, jeg har sgu hørt om nogen, der laver noget mærkeligt dans inde på Rådhuspladsen, og de var her i fredags, og jeg så det, og jeg fik at vide, at næste fredag, der var vi velkommen til at komme derind, og hvis jeg kendte nogen, skulle vi bare sige til. Men der kan jeg huske deroppe, jeg tror, at klokken der var 4 om eftermiddagen efter skole, der fik jeg at vide, der sad vi og aftalte, næste fredag skal vi ind på Rådhuspladsen og se, hvad det her er for noget. Ramse Spektrum. Hvis du er real hiphopper, så kan du selvfølgelig lide hiphopmusik, plus du mødes med de andre hiphopper på Burger King hver dag. Da DR's satireduo Gramse Spektrum i slutningen af 90'erne udnævner Burger King til dansk hiphops tempel, er det langt fra grebet ud af den blå luft. Den amerikanske fastfood-restaurant på Rådhuspladsen i København er det første mødested, som den nye subkultur kan kalde sit helt eget. Det er breakdanserne, der fører an i erobringen. Jeg står herinde foran Burger King, og det er herinde, hvor hiphop-historien den starter i Danmark, omkring 82. Og det skete i forbindelse med, at der var sådan en ungdomsfest i en gymnastiksal ude i Frihedens Station. Men der var ikke nogen, der vidste, hvordan vi kunne komme derud, så vi aftalte at mødes inde på Rådhuspladsen. Det, der så var lidt anderledes i forhold til tidligere, når man skulle mødes, det var, at der var dels rigtig mange mennesker, 20, 30, 40, plus at der stødte folk til. Men modsat før, så var der altså folk, der dukkede op med gigantiske ghetto-blasters. Og det, der var lidt nyt der i forhold til tidligere, det var, at de havde lavet elektrobuggy derhjemme. Og for mange mennesker var det første gang, at der var en, der ligesom stillede sig op og hey, prøv at se, nu kan vi danse. Man dansede heroppe jo, ikke? Det var sådan et af de første steder, så mødtes man meget her sådan omkring Rådhuspladsen. Det var også ligesom lidt en scene, ikke? Når man står og kigger ud over. Ikke? Så havde folk linoleum med, og så var der lagt linoleum, ikke? Og så kom der jo masser af folk heroppe og stod rundt omkring. Ikke? Hvornår begyndte du selv at danse electric boogie? For et halvt år siden. I juli. Og det begyndte du med begge dele? Ja, mest med electric boogie, så break startede med. Ja. Hvordan kan det være, du begyndte? Jeg synes, det var sjovt. Og så i vores kodhed på et eller andet tidspunkt, så kiggede vi over, og så malede vi noget graffiti med en gul spray herovre. Ja, så kom panserne over på Burger King og anden hop. Det var den eneste gang, man gjorde det. I løbet af en uge, så vil jeg sige, at jeg var herinde 6 ud af 7 dage. Og jeg var her fra eftermiddag 2-3 stykker ind til 7-8, 9 stykker, altså hver dag. Og se, og så kan du lige filme derovre med det samme. Så er der break på fjernsynet deroppe. Så kan vi se, hvad det handler om. Der var et af de første steder, vi optrådte, det var der. Nede foran, der breakede man, og så var der bænke her, så sad man der, og så var Lofone-butikken derovre, ikke? Og så stod man bare og dansede her. Altså, der stod 20 mennesker og dansede på en gang, det var bare en kæmpe rundkreds, ikke? Hvor folk bare gik ind, ikke? Så der var ikke noget med nogen, der skulle have nogen. Igen, som jeg siger, der var ingen, der skulle tjene penge på det, så folk var bare sådan ligeglade, og folk dansede bare. Jeg havde de der hvide handsker på, altså de var klassiske, og lige herovre bag mig på strøget ligger der faktisk en handskeforretning, hvor de solgte de der handsker til 10 kroner.
Det var den ene ting, og den anden ting, det var kinesko for Irma. Af en eller anden årsag, så gik alle bare i kinesko på det tidspunkt. Så det var helt normalt, at man havde på kinesutter over for Irma. Og så havde vi ellers et par gode tennissokker, hævet godt op om benene, og så havde man så de bukser på, der nu passede til. Men klassikeren for dengang, altså den absolut klassiker, det er den her ting. Det er en New Line løbedragt. At grunden til, at den blev populær, skyldes egentlig, at Ken Larsen og Per Petersen, de ledte efter en trøje, man kunne, altså en dragt, man kunne break i. Fordi altså den her, det er en gammel en, jeg har fra den gang, men den glider ikke så nemt. Men den her, når man mærker den, så føles det som om, at den var rigtig, rigtig god. Så de købte sådan et sæt til et af de første Danmarksmesterskaber inde på Alexander. Men den eksponering gjorde jo, at alle med respekt for sig selv, de havde jo sådan en dragt her med tilhørende bukser i. Og altså hvis jeg tog den på i dag, ville jeg jo lige noget, der er løgn. Men dengang, der var det altså the shit, altså. Det kunne ikke blive mere moderigtigt end det her. I løbet af 1983 bliver breakdance og electric boogie så populært, at det er umuligt for danserne at holde deres nyfundne lidenskab for sig selv. Den etablerede danseverden vil lege med, og det samme ved pressen. Jeg husker en dag, jeg gik ned ad strøget med min store ghettoblaster, hvor der var en journalist fra Ekstrabladet, der tog fat i mig. Hun ville gerne fortælle historien om de her unge på strøget. Og problemet var, at vi fik nedpresset sådan en eller anden identitet om os. Det var bare Burger King og burger, og så var det sodavand. Altså Coca-Cola og burger, det var lige med breaker. Men det havde ikke noget med sagen at gøre. Altså, der kunne ligge noget andet her, og så havde det været det. Men, altså, men det var ligesom det, vi ligesom blev proppet ind i 80'erne. Vi var bare burger og sodavand-generationen. Så lige pludselig så var der kommet en... Så havde Mikkel Fredi Pedersen arrangeret Danmarksmesterskab ude på hans egen danseskole. Så vi det lige pludselig i avisen, og så tænkte vi bare, nå okay, der er blevet holdt en konkurrence, og det var kun ligesom halvdelen af dem, som kom herinde, de vidste, nå, der var kommet en konkurrence, okay, fint. Så gik der 2 uger til, eller sådan noget, så lavede han DM Revanche, som er den store kendte konkurrence, som blev vist 20 gange i TV. Den mest omdiskuterede aften i dansk hiphops barndom er det andet DM i breakdance i 1984. Konkurrencen på spillestedet Alexandra i midten af København er arrangeret af standarddanskongen Mikki Fredi Petersen. Vinder! Electric Boogie DM. Revanche for grupper. Tom King Boogie Boys. Hans dommerpanel vælger 2 dygtige gymnaster fra provinsen som vinder foran strøgets breakdance-konger. Nej, hvem fanden er det, vi har sat som dommer? Vi skal finde nogle dommer, der vinder. Ja, vi skal finde nogle dommer, der vinder. Det er bare ikke en dommer. Find nogle skuespillere, der ikke er en skuespiller. Prøv at høre, jeg tror, at alle dem, der er små, ser søde ud. De har større chancer, dem, der er virkelig gode. Det er en afgørelse, der stadig nager. Den der folk kommer tilbage til altid, ikke? Hvor dem, der vandt, ikke skulle have vundet. Altså. Men altså, sådan var det jo. Sådan var det jo. Altså. Det var Mikkel Fredi Petersen, der bestemte. Så. Sådan er det. Sådan er konkurrence. Kommerciel konkurrence er sådan. Og det er mange gange dem, der ser bedst ud og giver det bedste show. Det er ikke altid dem, der er bedst og vinder. Sådan er det. Også i Jylland er der spredte fraktioner af dansende, malende og scratchende teenagere. En af de jyske pionerer er den gangsterfascinerede rapper Elrond Harald fra Sønderborg. Mær min kadet, mær min kadet, Opel kadet, den er jo til stopper jet. Morgen for fanden og velkommen til Sønderbrongs. Det er, at der ligger den her store amerikanske militærbase tæt på Flensborg, hvor nogle af mine kammerater kendte, hvad hedder det, en del af de amerikanske soldater, især de sorte soldater, som jo havde en stor interesse i musik og i funk og i rap og elektro og hiphop og sådan noget i hele taget. Det betød jo, at vi fik adgang til noget musik på et tidspunkt og på en måde, som nok gjorde, at hvad hedder det, Sønderborg var forud for sin størrelse. Og jeg har nok givet os en lille forspring og gjort, at vi på mange måder har været lige så stille på den, som de har været i København, selvom folk måske ikke er klar over det, og måske helst heller ikke ville kende det. Altså.
der var på det tidspunkt ved at spire noget hiphop frem i Jylland. Jeg kan da huske, der var noget graf-aktivitet i Åben Rå og sådan noget der, og folk dansede lidt på gaderne mere eller mindre. Så havde vi parkeringshus i Sønderborg, hvor der kom mange hiphopper og sådan noget. Det her sted har betydet utrolig meget for hiphoppen i området, fordi at det blev frigivet til graffiti omkring starten af, eller midten af 80'erne og sådan noget. Og så havde vi pludselig et sted at male, og folk havde et sted at hænge ud, og folk havde et sted at danse. Og der blev danset meget hernede og øvet meget, og som I kan se, malet utrolig meget, og bliver stadigvæk malet meget hernede. Og det er som sådan en lille mini-bronx hernede. Altså, så det er et klassisk sted, altså det er måske det mest hiphoppede enkelt sted i Sønderborg. Altså. The bass. Come on, David, let's rock this place. Men jeg vil skyde på efter min bedste overbevisning, at bygningen den er startet her eller andet sted. Noget i den retning. Og har ligget ind til den mur, der ligger derinde, og så har den vel været en 50 meter dernedad, eller noget i den retning. Breakdanserne på Strøget er det første synlige tegn på, at hiphop er kommet til Danmark. Men det allerførste sted, subkulturen bliver dyrket, er på diskotek Nice på Nørrebro. I foråret 1982 mister den trendy natklub sin alkoholbevilling og bliver forvandlet til sodavandsdiskotek. Det giver plads til den dengang 16-årige rapfan og DJ Martin Folman. Der kunne vi jo så komme slevende med de der plader, som der ikke kunne spilles andre steder. Som var, hvad skal vi sige, nok grundstenene til hiphop, så langt vi nu kan huske det. Det sted, hvor man hørte den sejeste musik, det mest interessante, det var på et ungdomsdiskotek, fordi der var ikke nogen kommercielle interesser eller lignende. Vi hørte det vildeste musik, og den dag i dag kan jeg stadig få gåsehud over en spilleliste fra en aften på Nice. Bricks on a bus, breaks on a car, breaks to make you a superstar. And break to lose, but these here breaks rock your shoes, and these are the breaks. Break it up, break it up, break it up. Københavnske teenager flokkes til Nice for at høre den nye musik. Men Danmarks Radio er også med på beatet. Det er især de to DJ's Kim Schumacher og amerikaneren Al Jones, der præsenterer danskerne for den nye stil. Rap. Rytmen er en stor by i forfald. Rap. Den samlede stemme af folk, der ikke længere vil finde sig i at blive ignoreret. Da det kommer Al Jones for øre, at rapmusikken har fået hjem på diskotek Nice, hiver han Martin Folman og en anden Nice-DJ ved navn Tommy ind til Radiohuset i København. Og til denne udsendelse har jeg bedt jer om at lave et dansk rap-nummer. Så står vi så dernede med vores formentlig to tubor squash og er 14-15 år gamle. Og indspiller det der på de der to grammofoner. Og tager den op masser af gange for, at vi til sidst skal få et resultat, som er bare nogenlunde tåligt, fordi det skulle jo i radioen. Men vi var kæmpe nervøse. Og hvordan var den oplevelse at arbejde med det på dansk? Det var meget, meget svært, fordi nu... Det var lige indtil vi kom i gang, så begyndte det at gå nogenlunde. Men jeg vil sige, hvis havde vi fået den opgave at lave det på engelsk, så var det blevet en helt del bedre, men... Helt ærligt, så vi er selv tilfredse med resultatet. Ja, det afgjorde det i hvert fald. Jeg kom hjem til min ven og sagde, prøv at klap. Nej, det er en sted, lad os lave noget rap. Så endte det med, at vi gik i gang. Og nu skal I bare høre vores sang. Melodien er lidt mæssigt, den er bare god. Så nu rapper vi til rødt, men i stereo. Algorithia og Grandmaster Flash. Bare glem alt om dem, for det er det rene gas. Yeah. Vores rapper er så god, så alle de lytter. Jeg selv, vores statsminister Paul slutter. Men glem jo ikke at være glad, for i næste uge, så kommer vores glæde. Forleden dag var jeg ude at gå. Men kom nu Tommy, hvad venter du på? Martin Folman og hans makker Tommys fordansning af Grandmaster Flash's The Message bliver sendt på P3 den 29. marts 1983. Det er den første danske rap, som et bredt publikum har mulighed for at høre. Diskotek Nice lukker senere i 1983, og bygningen bliver revet ned. Smadreglas overalt, jeg tager mine briller, det kan kun gå galt. Jeg kan ikke se noget, for det vender på hovedet, men jeg må skynde mig, hvis jeg skal nå S-toget. Men rap har bidt sig fast. Også selvom at de fleste hiphopper mener, at rigtig rap selvfølgelig skal være på engelsk. Jeg er Fish Doggy, og de kalder mig for GM Body Shock, og det gør det fordi, at
den musik, jeg skaber med min pladespiller, den giver dig nogle chok, og så håber jeg på, at folk de vil reagere, så begynder at danse til det. Dan Rakling og Philip Lundsgaard havde et program hver fredag på The Voice, hvor man kunne sende, det var lige da Voice var startet, Der kunne man sende sin egen mix ind. Og der kan jeg huske, at der var en, der lige pludselig var begyndt at rap på sit mix. Og så havde han talt vildt nedsættende om mig, men jeg havde fået opfattelsen af. Og det skal man ikke gøre mod TNT. Han blev pisse sur og fornærmet, og ringede så til mig og Per, og siger, prøv at høre, ham her, Funky Act, som han hed, han skal ned med nakken, vi skal lave noget, skal vi ikke lave et rapnummer om ham? Og så var vi bare sådan, hey, oh. Selvfølgelig så var det på engelsk eller amerikansk, i en eller anden målestok. Jeg tror ikke, jeg ved ikke engang, hvordan det er lyttet. Jeg tror faktisk, der er nogen, der stadig har bånd fra dengang. Jeg er sikker på, at det har været forfærdeligt, hvis man lytter til det nu. Jamen, vi havde stillet en lampe op, og vi havde sat nogle mikrofoner i. Og så indspillede vi det hele i et ryk. Hun fortæller, at Kino hedder It's Very Sleazy and Wack. Fortæller, at man ikke kan få nogen action for at pille og... Og jeg kan så huske, at jeg havde kæmpe problemer med naboerne på det tidspunkt. Det gik jeg lige igennem benene, og så stod der sådan tre unger og råbte, ikke? But you know, I wanna know, can you scratch like this? We are the world. Og vi havde hovedtelefoner på, så det eneste naboen hørte, det var, at lige pludselig kom der sådan nogle højlytte udbrud, og så var der dødt et stykke tid, og så kom der 5-10 minutter, hvor vi stod på op igen, ikke? Så det må have været meget frustrerende at være min nabo op gennem 80'erne. Der kom hovedet allerede der, ikke? Det skal ikke det, at hvis du slår op på dansk hiphop eller rap eller sådan noget, ikke? Så starter det jo i alle lærebøgerne, de er jo kommet efterhånden, ikke? Så starter det jo først sidst i 80'erne, ikke? Og det er jo ikke rigtigt. Endnu gang vil jeg lave lov til at præsentere Michael Brenner her på Danish Dancehall i aften med sin superkraftige danske rap Soji. Tillad mig at præsentere mig selv, jeg er kommet i brusen, mit navn er Kjell. Det lyder temmelig kedeligt og ordinært, men jeg har det fedt, det er slet ikke svært. I 1988 udgiver MC Ejner deres første single. Men allerede 5 år tidligere ser den etablerede musikverden potentialet i rapmusik. I september 1983 får rockmusikeren Morten Nilsson under navnet Michael Brenner nemlig det første hit med en rappet dansk tekst. Sangen hedder Rapsodi. Alle sammen, jeg er så skide smart. Resten af ugen er jeg grå og anonym, men i aften er jeg enevældig konge i byen. Altså teksten relaterer jo til en komi i brusen, hvis man kender teksten, ikke? Som hver lørdag giver den gas simpelthen. Som, det er bare en beskrivelse af, at hvert andet ungt menneske der først i 80'erne, ikke? Den skulle bare fuld fart på om lørdagen. Ikke? Han forvandler sig fra at være den her komi til at være dansedjævlen ude på diskoteksgulvet. Og det er sådan set hele essensen i teksten, kan man sige. Det var ikke et eller andet dybfølt med, at nu skulle vi lave det, og det måtte ud på en eller anden måde, at vi havde mødt hinanden i en ungdomsklub. Det var slet ikke sådan, det var. Det var på en helt anden måde, men vi var enige om, at der skulle være humor med. Ja, det er mig, der står der. Tro det eller hvad. Michael Brenner optræder med sin rapsodi på en turné rundt på landets diskoteker, men han vil videre end det. På sin næste single, Fodermester Rap, satser Michael Brenner på, at en kendt frontfigur kan åbne døren til et endnu større publikum. Ja, det er jo Per Pallesen, du ser her, og det er en maxi-single, en Fodermester Rap. Det var mig, der skrev den og fik ideen til den. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at lade en anden lave den. Og Per Pallesen synes, det var en sjov idé, og den ville han gerne prøve, og det gjorde han så. Jeg kan huske, at der var noget med jeg er fodermester, goddag. Jeg kommer lige fra lille Skelsved af. Jeg er god, jeg er hester, jeg kører, jeg er får.
Det hører til min bondegård, der kan da du kan gunge, da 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 da. Og vi tager det jo sjældent på den måde, ja. Mine høns, sving mine for, slå jeg i tøjret og se, hvor det går. Dans mine grise og kalde ord kviger, først var jeg to, jamen så... Første danskbrød rap song. Jeg har tænkt lidt over, hvorfor vi som rockers bare just havde så meget imod dansk rap, og vi insisterede på at rappe på engelsk, og vi synes, at når der Ejner rappede første gang, at vi synes, det var at sælge ud. Det var på grund af de her ting. Det er jo ikke noget med hiphop at gøre. Altså, det er jo ikke noget. Det var bare show. Ja, det vidste jo også dem, der gjorde, men det var bare, vi havde lidt sådan angst for, at den her kultur skulle ende med Gunnar Nu og Mick Pick. Så ville vi hellere brænde på bålet. Men de rigtige danske hiphoppere kan brokke sig så meget de vil. Michael Brenners Rhapsody er kun den første af en lang række danske rapplader, der slet ikke stammer fra hiphop-miljøet. I stedet er det personligheder fra pop, rock og sportsverdenen, der tager ordet. Som ung musikant vil jeg af mor spænde fast til et bankpoleret skolebord. Jeg skrev min stil, og jeg regnede den ud. Holdt altid min kæft, og sagde ingen imod. Fordi jeg lærte at krybe, før jeg kunne gå. Så endte jeg med punk, se og stjerner på. Jeg forordnede min frisyr i Saxogade. Og elsker at glo i de kulørte blade. Jeg kunne aldrig drømme om at købe dem selv. Men når jeg nu er her alligevel, så er det sejt at læse om alle de kendte og deres familier og deres bekendte. Parodien på rappen kom før selve rappen. Det er fuldstændig rigtigt, ikke? Det er jo meget ofte sådan, at når kommer noget nyt, så laver man fis med det i første omgang. Og så bliver man seriøs omkring lidt senere. Livet for kulør, når man læser om dem, som har masser at lave og skideskønne hjem. Nogen er sammen, og andre er gået, og Gry er sin båd. Vi var til Supernes jubilæumspressemøde, og da de så samtidig ovenikøbet havde en sang netop om de kulørte og de kendte, så passede det jo så fint til fint. Den hed jo et Rap Rap. Altså, vi havde sådan en gruppe her på Tårnby Torv, som vi kaldte New Bronx Sidewalkers. Det var altså, så... prøv at stoppe mig. Navnet New Bronx Sidewalkers, ikke? Altså, vi ville bare have, det skulle være Bronx, det her. Ja. Det vi kaldte det her for New Bronx. Det var det nye Bronx. Det var det helt sikkert i vores øjne. Men lad os gå op i Tårnby Torv 10. Tårnby Torv nummer 10. Just når man kommer hjem fra skole, så, der man bare skynder sig op til sit lille studie. Ja. Ej. Kommer lige på besøg. The long lost sons return. Long time ago. Ja. Far med. Det er som mor og far, lige så Jan. Det værelse er jo blevet lidt mindre. Ja, blevet lavet om. Eller også er det børn, der blev slået. Vores største drøm var at bo i South Bronx. Det er sgu lidt mærkeligt. Det er sgu lidt mærkeligt at bo på Tårnby Torv er det største. Drøm, det er at bo i en eller anden ghetto, hvor der står sorte rundt om nogle skraldspande, hvor de har tændt ild i, og så står de sådan og rapper lidt og sådan noget der. Vi havde jo ingen anelse om, at de gjorde det af nød og fattigdom. We shall go into the Olympics in the future. Breakdancing is moving fast off the street. It's rocking your body in breakdancing. Inspireret af de få klip om den amerikanske hiphop-kultur, der finder vej til dansk tv, går brødrene Pedersen til filmen. De vil dokumentere deres liv i Tårnbys New Bronx. Det eneste, vi ligesom havde, vi kunne optage med, det var sådan en Betamax-kamera. Ja, så vi legede nede i Kai Anton. Ja, så der var faktisk et stativ med. Og det kostede, jeg kan huske, det kostede... Altså, det var for en weekend, der. Ja, det kostede 400 kroner for en weekend, ikke? Og det var mange penge, det var... Og det var så stort, det kamera her, ikke? Og vi stod og kiggede på det. Åh, wow, pas nu på! Vi starter op fra højhuset, hvor vi så filmer. Og man ser ud over skyline, København skyline. Så kommer vi gående, så bliver der zoomet ned, så kommer vi gående. Vi skulle stå og spille basket, selvom der var ingen af os, der overhovedet kunne spille basket. Der vi ser sådan en, så man ser, mens der vi har sådan en scene, hvor vi så hver især så går op til kameraet og siger, hvem vi er, mens der bliver spillet basket i baggrunden. Jeg er 18 år, og jeg danser sammen med Bronx Sidewalkers, jeg er danset i City Breakers og Street Force. Jeg var en af dem, der startede i sommer, så vi var først den 10 stykker. Så lige pludselig blev det udviklet til en 3-4 stykker. Og mens jeg så står og siger, ja, DJ Chief Warner, jeg er 14 år, blablabla. Så kan man bare se, at dem, der står og spiller basket, der er ingen, der rammer den der kurv på noget tidspunkt. Den ryger over og ud og...
så er der en anden scene, hvor vi danser break bag TT Lavpris, fordi der er nogle skraldespande. Og det var det der igen, ghetto-syndromet. Så var der nogle skraldespande, så skulle vi break der, og så smed vi en lille dreng op i skraldespanden, så han kunne stå sådan der ene skraldespand og se sej ud, ikke? Det var ligesom vores, måde at vise, at vi var hiphopper. Vores fascination. Hiphop er stort. Det der så skete, så døde hele breakdance og electro boogie. Det døde fuldstændig overnight. Det var sådan, at man kunne gå ind i deres og købe hvide handsker, og på alle gadehjørner, der stod små søde drenge og dansede. Lige pludselig så døde det faktisk. Det var lynhurtigt. Så dem, der var hardcore tilbage, dem, der ikke gjorde det for at score piger eller tjene penge, eller fordi det var den tidens trend, de fortsatte sig derinde. Ja, det var den hårde kerne. Ja, og det er så det, som jeg kalder guldaldertiden, ja, der. Ikke? Det er der, hvor vi siger slut 84, 85, 86, 87. I 1984 er der ikke den lille knægt, der ikke ved, hvad ormen er. Medierne udråber breakdance og electric boogie til modediller, og det bliver hurtigt umoderne. Men en lille gruppe finder nye jagtmarker, da Thomas B. Heiles ungdomshus ved Nørreport station åbner dørene for hiphop-kulturen. Det starter jo selvfølgelig, hvor vi mødes, og der har vi jo så vores tøj, som for eksempel som det her. Du ved, træningsdragter og det hele. Og du ved, alting. Vi er bare fresh fly. Casals på, der er nogle briller, der er ved Kangos på, Superstars, Adidas-dragter og guldkæder, hvor vores navn stod på, ikke? Og Kunne man sammenligne det lidt som et tøsser, der står og skal gøre sig klar til at gå i byen? Og så var det dengang, det eneste, der det sjove var, fordi vi kunne ikke drikke. Fordi hvis du drikker, så kunne du ikke danse. Ja, det var simpelthen bare spiritus, det var der no way. Bare var også sjovt, når man så kom ind til Rådhuspladsen, så kunne ligesom se de forskellige grupper, der kom ude fra Tostrup og Brøndby og fra Sundby og sådan noget ind. Den ligesom samles ind på Rådhuspladsen, så tog man så den så der 14'eren ind til Tostrup. Det er jo nærmest nostalgi, det her. Det er ligesom i de gode gamle. Ja, men det ryster, det her. Så stod vi i den der kø ude foran Thomas på Heile, hvor man så skulle ind og sige sit nummer der. Og det drejede sig så vidt muligt bare for det overstået. Og så kom igennem Thomas på Heile, og så er der en trappe op. Og til den ene side, der kan man gå ned i diskoteket. Der gik vi bare ikke. Tøse disco herinde. Ja, det er diskoteket. Der holdt poptøserne og popdrengene til. Den er fra den gang også. Der var flere, der lavede nogle store plader, der blev hængt op i salen. Selv hernede var der rimelig smadret. Altså, der var rimelig smadret med taxalvejene og sådan noget. Men jo længere man kom op, desværre blev det, ikke? Fordi at nu nærmer vi os det, som vi synes var vores, ikke? Vi skal helt op på toppen. Og i sin tid, der endte med, at der var tagget mere eller mindre hele vejen op. Og der var nogen, jeg kan huske, nogle gange man så Pike eller Freeze og sådan noget der, så skulle man lige stå, fordi de har fået lavet tag helt øverst op. Og det er altså, vi snakker sådan 5-6 meter op og stod, det var altid det meste. Hele den her trappetur var jo en meget vigtig del af det at være hiphopper dengang. Der var også den her helt faste klikke, som kom. Men spændingen lå også lidt i, om danserne fra Tostrup nu også var kommet, og hvem fra Amager var der? Var der nogen fra de andre klubber? Når man så kom helt op i toppen, så når man åbnede dørene, så fik man det her teenage-sus af, at det var her, man skulle være, og det var her, festen var. Den her fredag, det var jo mere eller mindre det, vi levede for. Altså, det var der, hvor det, man havde lavet hele ugen, det kulminerede. Det var der, hvor man skulle ind og møde de andre og vise sin attitude, og vise sin påklædning, vise sine nye skitser, og vise sin nye moves, og hvad fanden man havde med hjemmefra. Så når man kom hertil, så havde man altså stivet sig fuldstændig af. Så var man større, end man havde lov til at være. Der begyndte adrenalinen, fordi når man så kom op på tredje etage, så kunne man begynde at høre de der jungletrommer, som der jo altid blev spillet. Det var altid et eller andet electro boogie nummer. Så blev højere og højere og højere, man kom op, ikke? Og hele vejen langs de her trapper, den trappe op, der sad der så. Der var folk med omvendte kasketter og hættetrøjer og sko med brede snørebånd. Og man gav dem 5 svin hele vejen op, du ved. Når man så kom herop, var der altså helt flyttet med folk. Ja, toppen. Det, der var overmalet. Hvem kunne skrive allerhøjst op på væggene? Og det vildeste hele aften er jo første gang, man træder ind igennem den her dør. Hey!
Og så bare den der store dør, lige inden man går ind, du ved. Det var ser her. Med kommer ind. Det var sådan et... En stor sag. Så kommer man ind og åbner den der dør. Der var altid bælragende mørk. Og så var der ellers bare fyldt med silhuetter. Lige nu springer memorier mig i ansigtet som regndråber på en forårsdag. Jeg synes, at det her rum virker enormt stort. Så gik der et stykke tid, og vi hørte hiphopmusik og stod sådan lidt, eller stod og kiggede op på DJ'en. Og så lige pludselig, så var der for eksempel aftalt, at vi for eksempel skulle battle mod B-Boys Beware. Så startede på den måde, at vi, vores gruppe var måske en 6-7-8 stykker, og vi havde sådan nogen, som vi kaldte spider, som rigtig de små. Så kunne mig og Per for eksempel stå og snakke, okay, nu starter vi det her. Så sendte vi for eksempel Lillebo ud. Og han løb så ud på midten af gulvet og begyndte så at lave et eller andet meget simpelt, fordi man skulle ikke brænde krudtet af. Lavede han den her simpel bevægelse og stoppede op og stod sådan her foran B-Boys på siden, du ved, som om, nu kører vi. Så sendte de en anden lille ud. Det var meget sådan en strategisk, generalagtig ting, man skulle ligesom lave sine tropper. Det startede der, så blev det så bygget op i hierarkiet, ikke? Så jo hæftigere det blev. Ja, altså om at move, så blev bedre og bedre, fordi man gik jo ikke ud og startede med at snurre rundt på hovedet eller sådan noget der. Og så kunne vi 2 timer, kunne vi køre den der ting, og kredsen blev længere og længere rykket sammen, og altså... Det var sådan meget et psykologisk spil, ikke, over for hinanden. Du står hele tiden, og det er ligesom om, hvem kan lave det mest ekstreme der, ikke? Og jo senere det blev, jo mere ekstrem blev træsende der, ikke? Og så til sidst, så gik det sig helt amok, ikke? Og DJ'en spillede Breakers Revenge, og de der Planet Rock og Looking for the Perfect Deal. God og en positiv stemning, der var der, men samtidig var der også den der aggressive stemning, når der var battles der. Adrenalinen kørte, altså det var som at være med i en eller anden... Altså, jeg kunne forestille mig lidt uden at overdrive, men sådan der med at gå ind i sin Champions League-finale. Altså det var vildt, altså det var også... Det var sådan helt alt, hver part stod ligesom og hele tiden der og skulle... Det var meget med ære, sindssygt meget med ære, ikke? Fordi ære og spil. Og så synes jeg faktisk, det er meget sjovt, at der var ikke nogen dommer, altså når man breakede mod hinanden, så vidste man faktisk godt, hvornår den ene havde vundet. Det var publikum, der var meget med, hvem der ligesom... Men er okay. Ja. Hvem der har det psykologiske. Vi kan godt se, du ved, du har lige lavet den her vilde ting, der kan vi ikke slå. Vi er færdige, vi må gå hjem og øve. Og så tog man hjem og øvede endnu mere og lærte nye ting. Det handlede ikke om at sætte sig ned og drikke te sammen og have et fællesskab. Det handlede ikke om. Det handlede om at være bedre end de andre. Det handlede om at dygtiggøre sig og blive god. Du var meget mere aktiv dengang. Du tilhørte inden breakdancerne. Og når jeg siger, du tilhørte breakdancerne, så var det bare, at du kunne måske skrive et eller andet. Eller der var altid en eller anden, der kunne en eller anden lille ting. Så var han aktiv, fordi så var det hans trademark. Eller du havde nogle graffiti-skriver, så var nogen, der var gode til at tagge. Der var nogen, der var gode til at lave pieces og sådan noget. Og så var der DJ'sen, som var ude at samle plader. Så det var meget mere aktivt. Uanset hvad man beskæftigede sig med inden for hiphop, så var der rivalisering. Det var ikke nemt at være den bedste til noget som helst. Der var ingen, der fik lov til at være det bedste. Der var ingen, der ligesom var uudfordret. Det fandtes ikke. Men prøv at høre, hvis du ikke kunne et eller andet, jamen, hvad laver du så her? Altså, det var, altså, man skulle have et eller andet. Altså, det var en meget hård kultur, fordi du blev hele tiden nødt til at være et skridt foran alle de andre, fordi ellers så blev du bare taget ud. Så det er jo hele tiden noget med at være original og finde en ny stil. Og det er derfor, jeg tror, at alle de hiphopper i dag, der kigger tilbage på Thomas Bahaila, men selv dem, der ikke rigtig var der, de lurer sig sgu til det. Og selv dem, der ikke rigtig var noget dengang, jamen de er sgu stolt nok over bare at have været der. Og det kan jeg sgu godt forstå, fordi det var hiphopens guldalder, og det var det dengang, alle folk prøvede på at skabe noget. I dag der er man sgu hiphop, og bare man køber en CD. I'm the only beat master, the king of disaster. I'm spinning on the turntables back to back, so just check me out, because this ain't fun, and I go by the name of the Mighty T-Bone.
om man troede på det eller ej, så skulle man simpelthen sige, at man var den bedste. Alle har været de første, alle har været de bedste, og alle har været initiativtager til noget nyt og kreativt. Hvorfor er der ikke så mange piger, der danser? Det ved jeg ikke. Det må de jo selv om. Altså, det, hvis de ikke kan lide at gå frem og danse, så må de lade være. Altså, jeg ved ikke, om de ser klumpet ud. Altså, nogle ser klumpet ud, og nogle de ser udmærket ud. Altså, det er forskelligt. Så det er, fordi piger er mere generet? Det er det nok. Vi var jo i en alder, hvor piger stort set det hele handler om. Altså, på en måde, og samtidig var det nok det mindst vigtige af det hele. Jamen, vi gik nærmest og ventede. Altså, vi så jo film over for New York, hvor der altid var nogle fly girls, og nogen, der dansede, og nogen, der rappede, nogle fede pigerappere. Vi sad bare og tænkte, hvor fanden bliver jeg? It's a story I came to say, to tell you just about those runaways, how you run away, and you leave home just thinking you're grown, wanna be on your own. Af og til skete der det, at der kom nogle piger, der ligesom synes, at de skulle være med til det her. Der kom nogle piger, der synes, at nu ville de også prøve at danse electric boogie, eller... Og der kom nogle piger, der synes, nu skulle de også med en graffiti, osv. Og de blev dømt meget hårdt. I starten, ligegyldigt hvad, så var du en poptøs. Så vi endte nok med sådan at stå over i kanten herovre, og ikke rigtig... Så den tur bevæger sig ind i salen, og jeg tror, der gik lidt tid, sådan fra weekend til weekend kom man sådan længere ind, og til sidst så turde man godt at stå i rundkredsen og hæppe med på dem, man så havde lært at kende. Men det var sådan en langsom proces, og hvornår det gik fra, at jeg stod der, til jeg så var pigen, der var med i det, det ved jeg faktisk ikke. Vil du sige, at I sådan set har lukket klikken for nye, der har lyst til at være med? Nej, det har vi ikke. Der er sagtens andre, der kan få lov til at komme, ikke? Altså, de skal jo bare starte med at træne derhjemme, ikke? Eller træne sammen med andre, ikke? Jeg tror ikke, de kommer ind til hver en tid, ikke? Der var meget sladder. Der var også noget sladder fra drengenes side af, omkring det der med, at jeg var en pige. Og var det nu så fordi, at jeg ville være kærester med dem alle sammen, eller hvad det var? Men primært sådan... Dem, som havde sværest ved at acceptere, at jeg rent faktisk var her, det var pigerne. Og mange af de her drenge var jo drenge, som de her poptøser rigtig gerne ville sådan være kærester med. De havde da været skide med Sonja over, der lige pludselig var en, der blev sluset ind. Ikke? Altså, og hun blev sluset ind, fordi hun var interesseret, og hun viste en interesse for hiphop, og synes musikken var lige så fed som de andre. Stine Stær var en af de få piger, som blev accepteret af det snævre hiphop-miljø på Thomas B. Heile. Men for at blive en del af klikken, måtte hun bevise, at hun kunne noget på lige fod med alle andre. Sleazy, yes? Get your microphone. But I cannot rap with my high heels on. Why? Because his highs belongs to my mom. Master Duke, you're in this song. Hele den der rap, den blev skrevet sammen med Ken Larsen nede i køkkenet, som er bag ved diskoteket. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle hedde, og jeg havde overhovedet ikke, altså... Fordi jeg nok et eller andet sted overhovedet ikke, altså jeg turer ikke. Og Kenarsen synes bare, det ville være så fedt, fordi der var ikke nogen piger, der havde, altså ligesom, havde markeret sig på nogen måde, ud over Tina, som tegnede. I was walking down the street this Friday, when I saw this guy coming my way. I was heading for a home and he was trying to play. So I stopped and I said, do you want to stay? You said you're crazy, who do you think I am? You're not my type. Simpelthen benene bævrede på mig, og så skulle vi lave sådan et eller andet, jeg ved ikke, sådan en lidt kikset koreografi, men det var for at vise, at det var os to, der lavede noget sammen. Ej, det kan jeg trykke af. Det må jeg godt klippe væk, det der. Okay. Her er så et J-piece, et af mine egne gamle pieces, helt tilbage fra 88, hvor jeg med alt så meget hernede. Det var dengang, man brugte kvikdåser og pastelroser og marineblå og sådan noget der. Der var ligesom danserne, og så var der malerne, og så var der dem, der ligesom interesserede sig for musikken, og så var der måske nogen, der ligesom crossede over og der gjorde flere af tingene, ikke altså. Selv var jeg både inden for musikken og mixet musik og scratch og sådan noget, og malet rigtig meget. Altså maling var min nummer et ting. Jeg var virkelig bitter, den der virus der, den basile der, den der hiphop ting, den graffiti ting der. Altså jeg synes, det var pragtfuldt. Altså det hele ved graffiti. Lugten af malingen og det, at man blev lidt skæv i hovedet af drivgasserne og dampen og sådan noget. Og,
og kom hjem med maling på hænderne og i håret og tøjet og jamen, det hele. Altså, jeg synes bare, det var en pragtfuld verden. Og jeg var sådan en nattedyr, jeg levede op om natten, ikke? Altså, jeg sad og tegnede skitser og tog ned og malede. Og nogle gange kunne jeg have lavet et maleri og komme hjem kl. 3 om natten og være så høj på det, der var sket, at jeg var nødt til at fylde en taske og så kunne jeg lave et mere. Inden bag parkeringsskiltene her kan man så se et meget gammelt, eller et 87'er piece, hvor der står style. Altså en helt anden stil med shopping, som inspireret af den hollandske stil, der var så stor der i midt-sen 80'erne. Det der er så mit oprindelige graffiti-navn LJ, som jeg brugte fra starten, og som også var den første tatovering, jeg fik. Her, med gotiske bogstaver. Og det er det navn, jeg går under i graffiti-kredsen. Det kommer egentlig meget enkelt af L. LJ kommer egentlig bare af L i øje. Sagt på engelsk, LJ Lars Jensen altså. Længere er den sgu ikke. Måske ikke det mest opfindsomme, men altså. Det har fungeret udmærket for mig, må jeg sige. Min lillebror for eksempel, han både dansede og lavede human beatbox og malede og sådan noget. Sune Wagner, som jo siden er blevet en kendt navn inden for en anden genre, han malede også og breakdansede også meget og rappede lidt og sådan noget. Så han var fast vagt, når jeg malede ulovlig graffiti, og det var han ikke særlig god til, fordi at, hvis jeg for eksempel malede ulovlig henne i parkeringshuset, og han stod vagt op ved indgangen ved jernbanegade og sådan noget, så den måde, jeg opdagede på, at politiet var på vej, eller at der kom nogen, som helt ikke skulle se, hvad vi lavede, det var, at jeg så Sune komme løvende i en eller anden retning, eller sådan noget, så hørte det bare nogle skridt, og så var han væk. Og så var det, som jeg ligesom selv konkluderer, at det nok betyder, at det nok var bedst, jeg måske også så og fik røven med mig i en vis fart og sådan noget der. Men sådan noget med at give decideret besked om, at hey, det er nok en god idé, du lige smutter nu, fordi der er nogle stridser på vej eller andet. Det var han ikke så god til, men hvad kan jeg sige altså? Ja, der er en, der giver fingeren der. Det er nok til politiet, kunne jeg forestille mig. Der kommer mere LJ graffiti hernede, det er der ingen tvivl om. Jeg holder aldrig op med mig, men det er det fedeste. Den fornemmelse der, at stå og trække linjer og fylde ud, og med duften, det hele, altså, det er skønt. Graffiti er det fedeste, altså. Vi befinder os lige nu i talende stund på gode gamle Nørreport station i København, hvor vi er nede i det, man kunne kalde for den lumske ende. Vi er nede på det, der hedder Writer's Bench, altså skrivernes bænk. Det var også stedet, hvor man tog ned, hvor, hvis man havde været ude og lave graffiti. Hvor man så sad og hissede hinanden op nede, men så havde man måske malet baglygterne på toget, eller forlygterne for røde, og så kunne man så se, når det kom kørende ind, og folk var op, der skreg og hive bænken op af jorden. Så det her var ligesom samlingspunktet, hvor man sad nede og overmalede væggene med tusser. Jeg skrev Zenit, som jeg havde fundet i en ordbog. Jeg ville have et navn, der hed noget med Zet. Og det lød pænt. Jamen, jeg var jo så freeze. Jeg havde kigget i et engelsk blad, der hed Record Mirrors. Der var jo noget med nogle rygmærker. Der kan huske, der var en, der havde skrevet freeze. Så synes jeg så enormt sjovt ud. Og så var det nogle rare bogstaver at skrive, så det fik man hurtigt taget til sig. Men jeg tror, mange de tog deres navn efter, hvilke bogstaver de kunne lide. Så nogle de hed jo nærmest en ordlyd eller et eller andet. Det var skrunk og fkøfk. I 1983 er Nikolaj Peik til Danmarks premiere på graffiti-filmen Wild Style. Filmen inspirerer ham til at tage graffiti-navnet Kyle og danne Webgang, Danmarks første gruppe af graffiti-malere. Jeg hoppede jo direkte ind på kongetronen, fordi der var ikke nogen tidligere, men den stod bare tom og ventede på nogle satser på den, og det gjorde jeg. Det kunne jeg jo så få lov til ganske kort tid, indtil man fandt ud af, at der vist nok var en oppe i Lyngby. Og det var ham her, Freeze, som hele tiden spøgte. Og det irriterende var jo, at man kunne se, at her var der en seriøs konkurrent, ikke? Og det var først senere, man egentlig fandt ud af, hvordan de så ud og hvordan de var. Jeg kan da huske, at jeg sad inde på Burger King en gang og var ved at male en Salomon-taske for en eller anden med nogle af de der tusser, der klikker. Sad der, og så gik det som et steppe, bare der freeze var lige nede, og så kunne jeg mærke lige med det samme, at eksploderede den der bombe af sommerfugle ind i maven, og så sad man ellers bare der og prøvede på at se så cool ud som overhovedet muligt.
Men Nicolaj og jeg, vi har haft lidt sådan en kiggen hinanden an, fordi at han jo malede, han var i Joaping, og mit indtryk af Nicolaj var, at han synes, at jeg var lidt hamten, lidt fæsnet ude nordfra. Jeg var ikke en rigtig københavner. De få gange, hvor vi egentlig mødte hinanden, var det meget sådan noget, hvor man sådan ligesom med afmålt høflighed anerkendte man og snakkede til hinanden, og så hævde man en af en skitse op, som man synes var helt vildt god, og man havde brugt helt vildt lang tid på, og så kom eller lagde en af en bemærkning, at der bare lige noget, men det var ikke noget særligt. Nikolaj Parks rap gang fra København og Jakob Lunds crime crew fra Lyngby er de første, der begynder at male på de københavnske S-tog. Først maler de bare deres navn mellem vinduerne, men de bevæger sig hurtigt hen mod det ultimative mål for en graffiti-maler i Danmark. Og så var der det, som vi på daværende tidspunkt begyndte at anse for at være enhjørningen i graffiti, dansk graffiti. Noget, som vi har set masser af over for USA, og noget af det, som vi virkelig synes var det mest fornemme. Det var det, der kaldes en whole car. Og det er, som navnet antyder, hele siden på en vogn. Og det gik vi så i gang med at planlægge på, fordi at der var ligesom startskuddet var gået på, og det var det eneste, der manglede. Vi, Tina og jeg, Freeze og Sene glade, altså den første hovedkar. Vi var så også selvfølgelig sammen med nogle andre. Og jeg tror, at det skete egentlig ved et tilfælde på hele stationen, at pludselig så kiggede vi på hinanden og sagde, gud, det var ikke meningen, den skulle fylde en hel vogn. Nej. Det var bare meningen, det skulle være sådan under vinduerne, som vi plejede at lave. Men så, ligesom, så kom der lidt mere, og så tog det lidt mere, og så kom der lidt mere på. Og til sidst så, vi har lavet en hel vogn. Ja, det blev lyst, og fuglene kvidede, og så tænkte der er den. Og vi kørte jo jublende og glade med den her togvogn hele vejen ind. Og vi hang jo ud af vinduerne og skreg og hylede, hvorefter altså politiet også dukkede op igen omkring hovedbanegården, tror jeg var. Så jo, vi gjorde meget opmærksom på, at det var vores vogn. Og så stillede vi også ind ved Vesterport og ventede på, at den kom tilbage igen. Så kunne vi tage billeder af den. Jeg kan huske, at jeg kom ind med billederne på Thomas Behejle den dag, og folk var sådan, åh, det er fra USA, og sådan noget. Ej, det er en dansk togvogn, du kan se der. For vi havde så glemt at male lige ned under trinbrættet. Der var sådan en rød kant. Så du kan se, det er en rød togvogn. Så var alle folk, åh, ja! Så det var sådan lidt, det var jo sådan lidt lyn for et klar himmel, da det viste sig, at de der Lyngby-drenge allerede havde lavet en. Det var jo rimelig belastende. Og hvad skete der så? Så blev han sur, så gad han ikke male med. Så lavede han musik i stedet for. Er der rigtig bedre, der er sur over det? Ja. Jeg havde det sådan lidt, at jeg synes sgu ikke, det var... Altså, det her med at være mand nummer to, det er jo... Det føles sgu ikke rigtigt som noget, vel? Det, der undrer mig heroppe, ikke, det er, at der ikke er en tag nogen steder. Det kan vi jo lave om på, Signe Elberg. Er du med? Ja, det der. Det har han altså kunne bedre i gamle dage, det der. Sjovt. Hej, Ingen Spritus. Man skal være, den højeste, ikke? Højst placeret. Sådan er det. Det er en kransekage. Det er helt godt, drenge. Pas godt på jer selv. Opfør jer ordentligt. Ja. Kommer hjem langt 10. Ja. Hej, far. Thomas Behejles ungdomsklub lukker for hiphop-arrangementerne i 1986. Klubben eksisterer stadig, men har aldrig opnået samme medlemstal som midt i 80'erne. Min mor er vist lige... Jeg tror, vi når at fange hende. Hun skal til banko lidt senere. Det er min mors samling af de ting, hun mener, jeg har præsteret, at der er nogen værdi. Mine forskellige plader. Og hun har så valgt, hvad min ølfisse og rapmusik og blader om. Så de frække damer ikke er at se. Jeg tror, jeg vil tillade mig at blade tilbage. Så det er rigtige cover kommer frem. Sådan her. Så hiphop er jo helt klart blevet mainstream, ikke? Altså det er jo, der er jo ikke den der in your face-agtige ting, som der har været før. Det er blevet totalt dollar.
jeg har svært ved at se, hvis det er respekten i dag, at du er en pimp, og du har en masse hoes, fint nok for dig. Men jeg husker og mener, at hiphoppens respekt, den skulle gøre dig fortjent til. Det er selvfølgelig lidt irriterende at komme i Bilka og se, at nu kan man købe hiphopbukser til 89,5, og hvad hedder det, hiphop dit og hiphop dat og hiphop penalhus og sådan noget der, ikke? Altså, det er en udtønding af begrebet, og det er en forvanskning, og det er, hvad hedder det, har ikke en skid med noget som helst at gøre. Selvom dengang troede alle jo bare, det var en døgnflue. Det går i sig selv igen. De holder op med at male igen. Ja, lad dem så længe det var. Lad dem lege lidt. Det må da være pisseirriterende for nogle af de nye hiphopper, at der sidder sådan nogle hele tiden, som også sidder og siger, hvor var det fedt dengang. Fordi hvad fanden kan de gøre? De kan jo ikke gøre for, at de ikke var dengang. Altså, jeg kunne sgu også godt tænke mig at være ung dengang, da Rolling Stones og Beatles var trøde. Det kan jeg ikke gøre noget ved, og jeg er da også pisseirriterende, hvis folk siger, at musik det var kun i 60'erne. Alt andet end 60'erne, ikke? Og det er da fuldstændig rigtigt, så jeg vil også sige til de folk, der lytter på de her ting, altså glem det, altså hiphop kan blive federe i morgen. Går ikke tro, det er 1930 stadigvæk, altså. Det var 2006, jeg forventer, alle folk har sølvtøj på. Altså, det er jo sådan lidt, man er jo blevet lidt snydt, ikke? Mens man har levet, ikke? Så har man fået at vide, nå, men det er space der, i 1999 der har vi baser på morgenen, og... Og så nu går vi rundt her, ikke? Og så er hiphop kæmpestort i stedet for, altså, så det er fint. Altså, jeg føler lidt privilegier at have fået lov til at være med fra starten i noget, der er blevet så stort, og noget, der at være med til at udbrede noget, der er blevet så stort og smukt, og som så mange har fået så meget glæde ud af. Ikke? Også. Og man har et fornemmelse af, at vi er alle sammen i familie, selv de folk, man ikke havde det særlig godt med dengang. Når jeg møder nogle af de drenge dengang, i dag, jamen, så føles det, som om jeg møder en onkel, eller en tante, eller en kusine, eller et eller andet. Vi skabte noget i det her rum, som har betydet meget for dansk kultur. Jeg havde ingen bekymringer eller noget slags, så det var bare ud og være kriminel og have det sket. Altså, og kriminel, det synes man jo ikke, det var. Man synes jo, altså, det var jo kunst, og man gjorde ikke nogen mennesker ondt. Og det kan godt være, det var statsbanerne, der bandede sådan noget helvede, men altså, den del af 80'erne, hvor det her det skete i, det var en stor tid. Det var kæmpe stort. Musik og hiphop altid, ikke? Altså, så... Ja, det har bygget det op, som man er nu. Altså, det er hiphop for alle. Jeg vil altid ældste, og jeg vil altid være det. Jeg tror, hos klikken sidder det meget, meget dybt i os. Det er sådan en følelse, som vi vil have mere, og så giver videre til vores børn. Jeg tror ikke, der kommer noget, der er større end at opleve en ting, der ligesom, at man er med til at starte noget. Ikke? Altså, uanset hvor mange ting, der har været der. Ikke? Så, i mit univers så er det største. At være med, og der bliver ikke nogen tid større end den kamp, vi starter. Det vil altid ligge dybest inde. Never die. LOC og Neon, I er to af Danmarks mest succesfulde rapper nu om dagen, og jeg sidder og råbte lidt her i slutningen af filmen. Var det dansk hiphops guldalder, vi var viden til her? Det ved jeg ikke rigtig. Det siger de jo, det er. Og det er åbenbart dem, der ved bedst. Ja, det gik lige lovlig meget klappen sig selv på skulderen i det der. Ja. Hvad synes I? Var det altså det, der skete dengang? Altså, hvis man ser på salgstal, så er det jo nu. Der er gulderen, altså hvis man ser, hvor mange hiphopplader, der bliver udgivet, og hvor godt de sælger og sådan noget, altså, så, og hvor mange rapper, der bliver signet til de forskellige pladeselskaber, og hvor mange, der egentlig lytter til rapmusik, så er det jo faktisk nu, vi har gulderen. Hvad siger du, LOC? Ja, altså jeg kan se deres måde at se tilbage på det, som om det var gulderen, jamen det har det da helt sikkert været for dem.
Jeg synes, nu er det sjove i det, at nu er jeg godt nok fra Aarhus og sådan noget. Så jeg har aldrig været på Thomas P. Heine, og jeg har ikke været med hele den vej rundt og hørt alt det, der var der dengang. Jeg tror, jeg havde lidt samme forhold til det, de lavede dengang, som de havde til, at Gunnar Nu for eksempel havde lavet en rap på et tidspunkt. At det er sådan lidt, det er ikke noget, jeg føler mig inspireret af. Det er, jeg bærer ikke faklen videre for nogen, ikke? Hvad bærer du så faklen videre fra? For mig selv. Det føler jeg. Altså, jeg er godt klar over, at der er nogen, der har lagt nogle brosten ned, som vi så går rundt på nu-agtigt. At der har været noget før det. Men jeg tror egentlig ikke, at der er en helt stor forskel. Altså, det guldaldermæssigt. Der er en masse snak om, fællesskabet var større på det tidspunkt. Hvor det er lige så stort nu. Det er måske bare ikke lige så synligt. Men er I sådan nogen, der godt kan sådan få lidt knupper, når folk de bliver ved med at nævne Thomas P. Heile og ja. De gyldne tider? Men så også, jeg, som Liam siger, han er fra Aarhus, jeg er fra Aalborg, du ved ikke. Altså, jeg har sgu, dengang jeg begyndte at høre lytte til rapmusik i starten af 90'erne, det var sgu ikke det der, hvor det kom fra. Det var ikke noget, jeg kendte noget til. Første gang, jeg hørte om Thomas P. Heile, det var da jeg flyttede til København for 6 år siden. Og jeg vidste ikke, det var en ungdomsklub. Jeg troede, det var en eller anden gut. Jeg kunne mig godt tænke, hvem fanden er ham der Thomas P. Heile? Altså, hvem er han, du ved ikke? Altså, og fandt sig ud af alt det der, du ved ikke? Altså, så vi alle sammen kommet ind i hiphop på nogle forskellige måder, du ved ikke, og det betyder ikke, at mig og Liam bare lige pludselig er nogle helt vilde plattenslager, og vi skal bare vide, og det var bare det, der var det ægte og sådan noget. Det har bare noget at gøre med, at det var bare den måde, som vi kom ind i det på. Det har været vores introduktion til hiphop. Altså, så har I slet ikke noget forhold til kinesko eller handsker, eller til de folk, handsker. Som, altså, hvor det her det betyder noget for dem? Altså, de hvide handsker har jeg forhold til, i og med, at det første bånd, jeg nogensinde fik, det var min mormor, der gav mig et breakdance-bånd, hvor der fulgte på hvide handsker med. Men det var altså i en børnehave i Skjoldhøj. I Aarhus. Det var ikke Thomas P. Heine. Lad os lige se noget af jeres musik. Jeg kan lære dig at smile og se fuck eller ignorere en spasser som Sebastian Dorset. Og ikke give en fuck for hvad der står i BT. Og bare svin lortet til på din næste CD. Jeg kan vise dig, hvordan du aldrig mister troen. Og lære dig, at du aldrig skal tage noget pis for nogen. Jeg kan lære dig alt, jeg lærte på den hårde måde. Tag med mig til blok 13, hvis du ikke tror på det. Lad mig være din held. Fucking anti-held. Split hele lortet af og lad verden vælge. Tag og lær det knæk, du er allerede færdig ved. Spidt grimme pis og hæng dig op på din værelsæg. De kaldte dig for starfucker, men du kunne have været blevet alt for denne søn af en trucker. Vi lavede menage, tror jeg, men fucked up bitch, jeg ikke vidste hvem var. Hun kunne være så lige meget, for uden dig kunne jeg ikke se mig i spejlet. Der brændte noget sammen i mig, da det gik op for mig, at jeg manglede dig. De sagde aldrig nej, jeg brændte sammen med dig. Ville bare væk herfra, min frygten Eskobar. Nu er I begge to sådan for alvor kommet igennem med jeres musik. Hvad er det så, I vil? Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du ellers se med min musik? Ja. Jeg dyrker jo min musik, ligesom folk før i tiden dyrkede hiphop. Det er derfor, jeg laver musik. Det er fordi, jeg synes, det er et fedt sted at være kreativ. Og det er det, jeg vil med min musik. Og hvad er det allervigtigste for dig som rapper? Jamen, det er at kunne udtrykke mig på min egen måde. Igennem rapmusik. Det er, altså, for mig er det vigtigste overhovedet for at lave en plade, det er ikke om den sælger bagefter eller ud at spille koncerter, det er at sidde i studiet og være kreativ. Og det kommer af det samme, som dengang var gnisten, der tændte folk, der lavede rapmusik før. Altså, det er hele den kreative proces, der tiltaler mig allermest med det. Og så er der noget med ærlighed og sandhed i tekster, ved jeg. Jamen, det er det udgangspunkt, jeg har taget til mig. Det er, at jeg synes meget af det rap, der har været før i tiden, så som Østkyst Hustlers og nogle af de ting, der... Det var sådan lidt... det skulle være meget sjovt, og det skulle være alter ego, og det skulle være historiefortælling for rimets skyld. Altså, man skrev et eller andet, og det skulle... Det skulle ikke nødvendigvis være sandt. Det er gang og gøjlermusik, ikke? Jeg vil ellers helst lave et eller andet, der tager udgangspunkt i mig selv, hvor jeg kan give udtryk for, hvordan jeg har det. Fordi hvis jeg ikke har noget på hjertet, og jeg ikke synes, at det på nogen måde har relevans, det jeg sidder og siger, så skriver jeg det, ikke? Så det skal sige mig et eller andet for at lave det. Jeg har ikke lyst til at rappe bare for at rappe. Hvis du siger, at hiphopkultur, det forhåbentlig er noget, der udvikler sig. Hvad er det så, I kan i dag, som de ikke kunne i guldalderen? Jeg tror, at hiphop er begyndt at blive meget mere, taget meget mere seriøst. Altså hiphop, det er ikke det der for... En gang der var det sådan for små drenge. Og blev anset for sådan noget, som også som de sagde i filmen, der du ved ikke, det går over, du ved ikke, det er bare lige en modedealer. Det er sådan noget...
det er meget mere blevet en voksenkultur nu, du ved ikke. Også fordi, at vi jo har folk, der dem, der startede med at lave rapmusik for mange år siden, de jo er ved at være godt deroppe, ikke? Altså, så jeg tror, at hiphop vil blive taget meget mere seriøst som musikgenre, hvor før, altså som vi lige sad og snakkede om før, der var det meget sådan, det hiphop, der hittede for 10 år siden, det var det sjove hiphop. Du ved ikke, det var sådan lidt, det var som om, at hiphop og rapmusik, det var lidt bare sådan en, det var lidt mere bare sådan noget komedie, noget-agtigt noget, du ved ikke, det skulle handle om, det er tid til en humle, eller to spasser, ikke for at sige noget dårligt om de drenge vel, men det var bare kun det, som folk de gad at høre på, sådan rent mainstream, ikke? Eller to spasser, der tager til Randers for at sælge hovedpinspiller, eller sådan noget, du ved ikke, det skulle være sådan noget gak og gøjl og noget. I til gengæld er blevet kritiseret for, at I har været for grove i munden. Her, der kørte en debat i avisen for et langt stykke tid siden, hvor folk kritiserer jer for at være grove. For grove. Det har jo ikke rigtig noget på sig. Altså, det er de anklager, hvis man kan kalde det det, der kom der. De kom fra nogle folk, der selv bruger bandeord. Men jeg vil mere spørge om helvede. Det har været vigtigt for jer også at skille jer ud fra det, der var dengang ved at gøre noget andet og være grovere og ikke være det der, hey humle! Nej, jeg tror, det kommer automatisk. Det kommer helt naturligt for os, altså, fordi det er jo sådan, altså, det er jo ikke som om, at mig og Liam, vi sætter en eller anden facade på, eller egentlig tager en eller anden mask på, når vi går ud på vores plade, og når vi laver vores musik. Det er jo også sådan, vi er, når vi hænger ud normalt, du ved ikke, altså, så er vi jo bare grove i kæften og banner og råber og skriger til os som håndsvage, ligesom vi gør på vores plade. Så det kommer helt naturligt for os. Det håber jeg også, at vi sidder og gør. Vi skal nemlig til at se det næste indslag her i aften, og det er en dokumentarfilm om MC Ejner. Dem, der har lavet den her, den nye stil. Hvad synes jeg om MC Ejner? Lige om første gang, du hørte dem, hvad? Første gang, jeg hørte det, var for et par år siden. Jeg har en ven, der er kæmpe fan af, som spillede det, hver gang vi skulle hjem fra byen. Du så hørte det ikke, dengang det kom? Nej, det gjorde jeg ikke. Og der har jeg så der har jeg hørt Mac Ejner, som han kalder ham. Og det var min introduktion til det. Jeg har ikke rigtig hørt så meget dansk rap for dengang. Nian, forhold til MC Ejner? Jeg kan bare huske, det er jul, det er cool. For dengang jeg var en helt lille dreng. Altså dengang MC Ejner kom ud, der har jeg jo kun været sådan 8-9 år gammel eller sådan noget. Så jeg kan huske, det er jul, det er cool, for dengang jeg var knæk. Men ellers så var jeg, det var også, kan jeg så forstå nu, det har jeg aldrig så rigtig bidt mærke. Jeg kan forstå, at der var det meget enten, så var man til Ejner, eller også var man til rockers. Ja. Jeg var sgu mere til rockers dengang, altså sådan tilbage i 91-92, der kunne jeg godt lide rockers by choice. Hvad synes du, Liam, om Ejner personen? Jeg synes, han er en super fed frontfigur. Altså, når jeg sidder og hører noget af det her, eller når det bliver spillet for mig, vil jeg nok hellere sige, så har det, der står ud ved MC Ejner, det er hans stemme. Det er Ejner Enemarks stemme, der rent faktisk gør det til noget specielt, fordi selve musikken er ret friskole-funk-agtig, og det er ikke så meget mig, men jeg kan godt forstå, at folk har kunne lide det, fordi at han har et eller andet specielt i og med, at han har den her klingende stemme, lidt højrøvet at høre på egentlig, men lidt slidt samtidig. Ved I hvad? Jeg er simpelthen så glad over, at jeg kan få den ære at gøre sådan to MC Ejner-viser som jer. Sådan lidt klogere. Nu skal I lige se med her. Her kommer musikprogrammets MC Ejner-film om dansk raps pioner MC Ejner. Den her dag, vi forlod pladeselskabet og kom gående ned ad Købmagergade med en pladekontrakt i hånden, der kunne vi jo godt lidt se, det her det var the stuff that dreams are made of. Vi legede, og så pludselig så lå vi nummer 1 på top 10. Vi prøvede nogle ting, som aldrig var set før. Ja. Også det der med klassisk musik og så videre. Ikke? Det var meget originale idéer, vi brugte. Det var nyt. MC Ejner eksisterede kun i 2 år. Men inden indre stridigheder splittede gruppen ad, nåede de at skabe et solidt fundament for dansk hiphop. Det hele blev så surt jo, og det var lige før vi gav hinanden hvad fuckfingeren, når vi så os, ikke? Ah, der, jeg siger far her, fordi far her kan ikke klare mere. Jeg synes, jeg vader i vader, jeg er ved at blive skør, og jeg hader alle de vader, der skader mig. Dette er historien om MC Ejners storhed og fald. I midten af 80'erne finder de to teenage-drenge Nikolaj Peik og Jan Cabré hinanden.
De er begge en del af den københavnske hiphop-undergrund, hvor de dyrker graffiti og breakdance. Deres inspirationskilde og forbillede er den amerikanske hiphop-scene. Det vi helst ville være, det var Nia fra New York, ikke? Altså det ville vi gerne, ikke? Fordi de var så cool. Challenge and opportunity to rise above the stinking debris. You gotta start with nothing and then you build. Follow your dream until it's fulfilled. Når det var helt ekstremt, så var det sådan noget med nogle drenge ude fra Lyngby i øvrigt. Gik ned til Istedgade, så gik de ned der og kiggede på alle lyderne, og så sagde de til hinanden, det her det er fuldstændig ligesom i In the Bronx. De to EFG-elever hænger ud i ungdomsklubben Thomas B. Heile, som på det tidspunkt er centrum for det københavnske hiphop-miljø. Det bestod dengang af ca. 300 teenage-drenge, som breakede, malede graffiti og dyrkede musikken. Der er mange i Danmark, de forbinder det her hiphop-kultur med små dansende drenge ude på gadehjørnerne med hvide handsker og en lille ghetto-blaster. Men sådan var det også for et års tid siden. Nu er der kun en lille gruppe, der danser tilbage. Og det er jo det sejeste, ikke? Nu eksisterer hiphop-kulturen som subkultur, og for det meste inde i København. Nu er det de seje, der danser. Come on, y'all, let's break this. Jeg nærmest var helt vildt god, og jeg var helt vildt dårlig til at danse. Derfor var det meget vigtigt for mig, at jeg havde Jan med ind til byen, når jeg var inde i byen. Fordi at hvis ikke jeg selv var god, så skulle jeg i hvert fald være sammen med en, der var. Jan, han var def. Han havde var i Nike-dragt, rød og hvid. Ja, det tror jeg. Ja, det var ret fedt. Bundesliga-garn. Til gengæld er Nikolaj Peik en respekteret graffiti-maler og bagmand for Danmarks første graffiti-gruppe, Wack Gang. Yo, D, that's me, the king, the MC. Rhyme get mine on a T.O.P. Can another MC ever f***ing 15? Hell no! Det var noget med, at Nikolaj købte nogle pladespillere, og så var jeg misundelig. Og så var det noget med, at så havde jeg fået min børneopsparing, og den blev selvfølgelig brugt på det. Så gik jeg ud og købte to teknisk 1200, så i løbet af ingen tid, så var jeg også disjockey. Ja. Jan Cabré og Nikolaj Peik bliver hurtigt dygtige DJ's og spiller på Thomas B. Heile hver fredag aften. Jan tager navnet DJ Jan, og Nikolaj Peik går under navnet DJ Cool Kyle. Musikken og livsstilen er mere end bare en hobby for drengene. Det er blodigt alvor. Der var stenhård rangorden. Var der, ikke? Det handlede om at være den bedste, og alle dem, der ikke, alle de bedste konkurrerede mod de bedste. Det kommer af, at man er meget højere og siger, at vi er de bedste. Ja. Og så begynder man at udfordre og se, om de kan gøre det samme. Sådan. Men det, og se, om de er bedre til det. Men dem, der vinder, det er altid dem, der er inde. Så vi synes, vi var verdens bedste DJ's. Så vi havde bare sagt til alle, at hvis nogen mente, de var bedre end os, så kunne de bare stille op, så ville vi konkurrere dem, og så ville vi stille os op i en battle, som det hed. Det gælder om at jorde den anden ned. Battle, det betyder at udfordre på, ikke? Ja, ligesom, nej, battle, det betyder krig. Okay. Men vi må bare ikke røre modstanderen. Udfordringen bliver taget op af de kyndige DJ's The Duke og DJ Soulshock. De vil lukke munden på de to pralhalse. Den ene af dem havde opstået sådan en plade, hvor der blev sagt Cool Kyle, fundet en eller anden, der hed det over i Amerika. Og så havde taget en plade med Houdini og lavet sådan noget cutback, som det hedder, hvor man sender et brudstykke i gang på en pladespiller i træk. Cool Kyle, you got a big mouth. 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 A big mouth. Og da han lavede det, og jeg hørte det, så pakkede jeg min plade, og så vendte jeg min ryg, og så gik jeg ud af Thomas Pejle, ned ad trappen og forlod stedet. Fast besluttede, om jeg aldrig ville vende tilbage. Og Jan gik med, og så var vi færdige med det sted. Da Thomas Pejle nu er bandlyst, må vennerne søge nye græsgange. De begynder at eksperimentere med at lave deres eget musik. Og så skete der noget irriterende, at TV2 pludselig udgav popmusikernes vise. Og jeg hørte på det der og tænkte, det er jo ikke ordentligt rap, det er jo dårligt. Og så bliver det kun endnu værre. Så kom der en, der hed Mick Peck, som jeg forhåbentlig ikke alt for mange kender, som var en rædselsfuld, stridthåret idiot op fra Aarhus, som
lavede en plade, der hed Rapperkonen. Og den lød sådan her. A rapperkoon, rapperkoon, rapper hele natten lang. Mens hun synger en sang. Og vi kigger på det der, det var frygteligt. Jeg mener, vi brugte al vores tid på hiphop. Vi vidste, hvad det rigtige var, så kom det der lort. Og så blev det endnu værre endnu. En gammel afdanket sportsjournalist, som på daværende tidspunkt var et eller andet sted mellem 80 og skændtød, og var så rynket, at hans hoved lignede en sviske eller sådan noget. Og så han skulle så lave noget, der hed fodboldrap, ikke? Og det var så kun nu. Og det var sådan noget med, vi slår dem alle en for en. Og med finter og vrist og drible ben. Dribler med vores drible ben eller sådan noget. Det var helt forfærdeligt. Og alle de der ting kom, og vi stod hele tiden og tænkte, jamen, det er også der ved, hvad der rigtigt er. Men vi kan ikke rappe på dansk, fordi det må vi ikke. Og det var simpelthen for tåbeligt, så derfor var Jan og mig, vi var meget snot på, det skal vi prøve. Jan han havde sådan en mærkelig rap, der gik sådan cirka sådan her, som denne her. Alle de tænker på at splice, men vi vil kun rejse. Og herhjemme har vi Simon Spies eller sådan noget. Han havde i hvert fald sådan en eller anden mærkelig Simon Spies rap. Og jeg havde så også prøvet der på FG at prøve at lave sådan en rap, der handlede om min skrivemaskinelærer, der hed Svend Erik. Og det var også på dansk, og den lød sådan her. Min skrivemaskine, den er meget flot, for den kan skrive med stort, og den kan skrive med småt. DJ Jan og Nikolaj Peik må erkende, at de ikke har talent for at rappe. Men en dag inviterer Nikolaj Peik sin gamle klassekammerat med. Hans navn er Ejner Enemark. Han kommer ikke fra hiphop-miljøet, og han stammer. Jeg sagde, Ejner, nu skal du rappe. Han var sådan, ja, helt klart, det vil han gerne. For sjov skriver Nikolaj Peik en raptekst til sin barndomsven. Det var sådan et eller andet med, da vi forleden dag var i Sognfri og tog ud til byen med linje CC. Mellem Lyngby og Hellerup var der intet stop, men der var grønjakker, der snittede sæderne op. Så var der sådan noget. Så jeg gav ham de der linjer der, og så sagde jeg, Ejner, prøv at rappe det her. Og vi satte et breakbeat i gang, og så gik Ejner i gang med at rappe. Og det lød helt vildt godt. Ejner! Hævet over enhver diskussion, at Ejner rocker sin mikrofon. Du kan godt gå hjem med dit skuffle nælder, når Jan han skrækker sin fladespærer. Ham Ejner der, han kom ikke fra hiphop-miljøet faktisk. Han talte en lille smule affekteret, han havde en affekteret måde at tale på. Så i stedet for at rappe, så citerede han rigtigt. Josh, Pike, Luca, gå for at tige. Vi kan aldrig være bøsser med alle de piger. Jeg tror, vi bare havde optaget det for skæg, og så på et tidspunkt kom jeg så, eller så har jeg det der bånd med til Nikolaj. Og så et eller andet sagde, hey, prøv lige at høre det der åndssvær, vi lavede her forleden dag. Prøv lige at høre Arme Ejner, han er sgu ikke dårlig. En tumpet grim skuffle med sure tæer. Du vil have det hele, men alt hvad du får er mælkeskæg, øllebrød og morgenhår. Og der blev jeg valgt som ham, der skulle rappe. Og så havde jeg jo det der pussy-navn, og så brugte vi det. Gruppen starter med at lave tre numre. Nikolaj Peik skriver teksterne, Ejner rapper og DJ Jan scratcher. Og første gang folk hørte rap på dansk, jeg tror det var Roadhouse ude i Roskilde. Ja, jo, og folk, de første stenede det, så gik de helt ned der, og folk stod og tænkte, hvad sker der for ham der? Altså, han er for mærkelig og sådan noget, men så gik der ikke mange sekunder alligevel, så ligesom folk, de fik et rush og helt flippet over det der. Og synes, det var så vildt, ikke? At rappe på dansk. Jeg provokerer, onanerer, ryger masser af hash. Jeg drikker køkkensprit og sover, sniffer light og gas. Det er på dansk, det er selvfølgelig på mit eget sprog. Du siger på engelsk, du er sgu da ikke rigtig klog. Når MC Ejner scorer kleiner på sit modersmål. Intet overblæret, fejlen er uden land. Kun da forstået, tænket noget på mit dør på dansk. Så vend dig om og ryst på hovedet med et tungt besmin. Men tag dig sammen og så efter showet, så kan jeg huske, så var jeg også nede og sige, åh, det var svedigt og sådan noget der. Jeg tror, I havde spurgt, om jeg ville være med der, så jeg vil klart være med, det er for fedt, man, ikke? Så kom Lars Petersen ned fra Rockers der med sin fjerprydning på der. Klart den 2 meter høj næsten med den der fjerprydning. Ja, hvad fanden vi tænkte på og sådan noget? Var vi syge i hovedet, om vi var ude på at ødelægge kulturen og sådan noget, fordi vi rappede på dansk og sådan noget. Det var da det mest latterlige, han havde været ude for og sådan noget. Jørgen Juhl fra pladeselskabet CBS er på jagt efter dansksproget hiphop, og da rygtet om MC Ejner når ham, tilbød han dem en pladekontrakt. Det handlede jo mere om vores venner, egentlig. Det handlede jo ikke om, at nu skulle vi lave plade på den måde. Altså, hvis vennerne kunne lide det, så var vi glade. Altså, de kom op her på vores pladeselskabskontor, hvor
jamen, hvor der var palmer over det hele og sådan smart. Og så kom der en og sagde, vi har noget drik, og vi var sådan, ja, hvad kan vi få? Og så fik vi sådan en cola hver, og den, når man så stillede den på det her glasbord, så sagde det klonk, og det var meget vemmeligt. Og så stod der alle de her yucca-palmer alle vejen, og sådan helt vildt dyre stæveranlæg, og vi var bare sådan noget. Jamen, de var sådan lidt mistænksomme. Det var sådan, hvad med hende der sidder og skriver ting ned? Altså, jeg mener, det var bare en, der ligesom tog et mødereferat, ikke? Og alle folk, de smilede, og vi tænker, hvad smiler folk for? Altså, hvad vil de opnå? Hvorfor, altså, det var falsk. Hvorfor skulle de smile? De kendte os ikke. Det var meget underligt at sidde over for det her band, når man hver eneste dag, altså arbejder i et pladeselskab, hvor der kommer folk ind, som vil gøre næsten hvad som helst for at få en pladekontrakt, eller bare få lov til at være der og snakke om, hvad de kunne tænke sig at gøre musikalsk. Så sidder man over for nogen her lige pludselig, som man skal overtale til at lave en plade og forklare. Det kunne altså være ret fedt at få lov til at lave en plade. Prøv nu at høre, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad fanden der foregik op i vores hoveder, men på et tidspunkt så fandt vi ud af det, at det kunne være fedt at have en plade, hvor man havde sit eget navn på. Med Jan og Nikolaj eller Peik, ikke? DJ Peik og DJ Jan der. Vi var i sovenfri med cola og tips og tobak. Vi chillede hårdt, spillede kort og kølede Kinas gang. Vi befandt os i en sand og se en meget sumpet tilstand. Det var Tieren, Jan og Peik, det var mig og Jesper Wimann. Den her dag, vi forlod pladeselskabet og kom gående ned ad Købmagergade med en pladekontrakt i hånden, der kunne vi jo godt lidt se, det her, det var the stuff that dreams are made of. Da pladen skal indspilles, får de brug for en guitarist. Gennem venners venner finder de frem til den 7 år ældre Ole Jensen. Jeg havde sådan en lille blues-trio, hvor vi spillede sådan noget gammeldags blues. Så jeg synes, det var meget mærkeligt, det der hip-hop. Det var virkelig underligt. Jeg kunne godt se, der var noget i det, men jeg synes fandme, det var, jeg var lidt sådan lidt flov over at skulle stå der på en scene og spille til et bånd, det synes jeg ikke rigtigt, man kunne. Første plade i hvert fald, der var det meget et rigtig hyggeligt sammenskudskilde, mere eller mindre, men når man havde en idé, og altså, jeg var jo ikke så meget med, det vil jeg sige, men det var sådan, vi kom med nogle idéer, og vi kom med nogle, lavede lidt brainstorm, og så Nikolaj gik så ind og lige og forfattede det, og fik det lige til at hænge ordentligt sammen, ikke? Og havde vi nogle rim, og vi fik vores sjove ord og fraser med sådan noget, ikke? Det var vigtigt, ja, det skulle være idéerne kommer internt. Hvad man oplever, ikke? Altså, det handler jo, altså mange af de der udtryk og så videre. Og musik er altså noget, vi altid eksperimenterede os frem til. Ja. Vi havde sgu ikke ret meget, da vi kom i studiet nogle gange. Nej, det var underligt. Gruppens sidste medlem, Jesper Wilmann, er allerede kendt i hiphop-miljøet for sit talent som human beatbox. Oral percussion hedder det, du beskæftiger dig med. Hvad er det? Ja, det er lyde med munden. Lyde med munden, ja. Jeg har altid gået og lavet lyde, da jeg var knægt og sådan noget. Der er mærkelige dråbelyde og alt muligt fis og heste og hunde og sådan noget. Så, og andre folk stemmer. Og Jesper, skal vi ikke have en prøve på din kunst? Det kan vi godt. Ja. Og værsgo. Tak skal du have. Da pladen kom ud, jamen så er der knæsat krav for Gud, Konge og Fædreland, om så skal man også ud og spille, jeg ved ikke hvor mange koncerter. Og vi havde jo aldrig spillet koncerter. Vi har spillet i Vilfreds Hundehus en enkelt gang. And that was it. Nu skal vi over til MC Ejner og en af den slags dage. Vi legede, og så pludselig så lå vi nummer 1 på top 10, ikke? Vågnet om klokken 2 her sidste mandag, og var helt løbet tør for korte kontanter. Kom i tøjet og forlod det sted, hvor jeg bor, og cruisede ned til mit bistandskontor. MC Ejner sagde dem og herre og gud, hun smilede og så meget bekymret ud. Du ved penge sidste uge, sagde hun med et så, og nu siger du hver eneste øre er brugt. Ah, det var jo sket at være ude og trykke den af, og at der kom små piger hen til en og spurgte, om man ikke ville og man ikke ville tegne med tuspind rundt om navnen, ikke? Pludselig så jeg de her gode sild. Hendes bryster var store, hun var fuldstændig vild. Jeg sagde til mig selv, at jeg er rimelig rå, så jeg gik hen til hende og skruede charmen på. Jeg sagde, mit navn er MC Ejner. Goddag, unge dame, du er fuldstændig vild, og jeg mener det fair. Tag et drøm, dine planer og gå med denne vej. 1, 2, 3, så skal du se, så går vi hjem til mig. Jeg kunne have
jeg kunne have knaldet med 25 poptøser. Det gjorde jeg altså ikke. Kan selvfølgelig godt ærge mig lidt nogle gange. Nej. Tag og smid dit tøj og vis mig, hvor sengen står. I stedet for at klose, du var 8 år. Nu synes jeg, at tonen der var blevet lidt for fisk. Op ad tasken hæver en flodæstefisk. Du skal slave på for din hersker ind. Jeg sagde, du godeste gud, hvad er du din rumfinde? Dengang gik det godt, hvis ikke det var pinligt. Fordi mange af vores koncerter gik ikke specielt godt. Danmarks dårligste liveband, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg egner for det meste, eller i det hele taget, hvor jeg sammen og skide fuld hver eneste gang. Enten skulle man ud og drikke bajer, fordi at, heldigvis blev det ikke særlig slemt. Det var fis og ballade det hele. Det var det. Eller også kunne man noget at drikke bajer, fordi damn, det var pinligt, ikke? Så vi fik sådan nogle på bagsiden af Ekstrabladet der. Hamrende stive stod der med overskab og sådan noget der. Det var okay. Det var selvfølgelig meget sjovt, fordi der var jo gang i den og masser af piger. Og nogle gange gik det jo også meget godt, men altså det var altid... Vi kørte altså på overgear, ikke? Det var altid sådan op i femte, og så kører vi, fordi at, vi skulle have noget ud af det. Og det var så meget skægt, kan man sige, og enormt overfladisk. Og jeg drak en masse bajer, og jeg var sikkert hjemme hos en masse kvinder og stik den ind. Og, ja. Det var forfærdeligt, mand. Når jeg var blevet fuld, så kom jeg altid på ting, der begyndte at græde. Og sådan, og det var helt latterligt. Og sådan. Man sad nede i færgelejet nede i en Nyborg mand og kastede ting i hovedet på hinanden og råbte og skreg og skide fulde og jeg kan ikke lide mig og sådan noget. Det var bare, ikke? Altså, det var også meget dumt et eller andet sted, og det var det samme om og om og om igen. 1988 var året, hvor rapmusikken slog igennem på dansk, og her er dem, der gjorde det med deres seneste hit, Panik MC Ejner. Det var en weekend i provinsen, hvor vi spillede et gig på et typisk og lidt tvivlsomt provinsdiskotek, pumpede stemningen op. Det var hammer succes, ganske som vi plejer, intet nyt ved det. Men da kvarten så blev tavs efter sidste applaus, så ville jeg dyrke mine laster, rodes ud i noget skavs. Jeg skrev trofier, autografer og lidt morsomme ting fra trofier, harpen, harpen, så mig lidt om... Da MC Ejner optræder til Dansk Rockpris i 1989, er de på toppen af karrieren. Den nye stil har solgt over 35.000 eksemplarer, og ingen i Danmark er i tvivl om, hvem MC Ejner er. Du identificerede flydende objekt. Jeg tog et skridt eller to, tog glas og tog en snur. Hun hissede sig op, og hun gik helt af kurk. Hun skræk. Det var jeg var dybt chokeret, jeg var mål om at stå. At tænke sig, at nogen kunne være så dum. Din lille poppet fag, din lille åndsbyg med. Din hjerne har du fået til at tænke med. Så drik det gift fra det pis, der skæv ikke en skid. Og så lad være med at tage dig som en paranoid. Og i det øjeblik, vi går ud og sælger 35.000 plader, som vi gør, så er der ingen tvivl om, at det ikke er de 300 hiphopper, som er i hiphopkulturen, der har købt de 35.000 plader. Nej, nej, nej. Det er røget ud til folk, som læser Vi Unge. Det er røget ud til folk, som har lædersofaer. Det er røget ud til folk, som hører alt muligt andet musik. Det er røget ud til folk, som absolut ikke er hiphopper. Og det kan hiphopkulturen ikke klare. Og det siger sig selv. Og så vil de ikke have med os at gøre. Og det var fuldstændig uforståeligt for mig, Jan og Jesper Vilmand. Det var egentlig den kultur, vi koncentrerede os om. Det var ikke folket eller sådan udenfor. Det var, tror, det var mere de der med at sælge nogle plader, par hundrede mennesker eller et eller andet, som vi kendte der. Det var dem, vi gik op. Hvis de kunne lide det, så var vi glade. Ja. Og så ender det så, når man så går ned i det der niveau, hvor det bare handler om ens venner, så ender det for det meste med, at andre folk også egentlig fatter, hvad det egentlig man har gang i. Og så går det så over og bliver kommercielt, ikke? Ja. Så... Fordi i det øjeblik, man fjerner sit fundament og dem, man kender, så bliver man i stedet for inviteret ind af alt det, man ikke har brugt sig om før. Og de mennesker, som jo dengang var sådan nogen som, ja, Dan Raklin og hvad de alle sammen hed, ikke? Var jo sådan nogen, der siger, jamen velkommen til jetsettet. Jamen jetsettet var netop alt det, vi havde, ikke? Og vi kunne ikke bare sige, jo tak, jamen fedt nok, lad os da drikke nogle drinks.
Vi fik et image, som, som nogle fans kalde, og det var til dels også vores egen skyld, men det var også noget, hvad skal man sige, altså det var også noget de andre forestillede sig, tror jeg, eller noget pressen skabte på en måde, eller et eller andet i den stil, ikke? Og så prøvede vi på at leve op til det. Nogle gange så vi vores ansatte, de ville ikke gå med dem til interviews og sådan nogle ting, fordi de simpelthen var irriterende, ikke? Fordi de var svære at styre. Altså, det var som en mellemting mellem nogle vilde børn og så nogle alligevel meget voksne mennesker, der godt kunne finde på at sige den direkte mening om et eller andet lige i hovedet på den helt forkerte. Ikke? Ejner er jo i virkeligheden ikke... Som han udgav lidt på den plade. Han er jo slet ikke så smart og så åben og fri. Han er jo sådan lidt stille fyr i virkeligheden, ikke? Og har lidt stammeproblemer og sådan en lille smule, ikke? Han er skidesød, det er ikke det, vel? Men, så det var også sådan lidt for ham en hjerneknæps der, ikke? Om hvordan han egentlig skulle være, og hvordan han forholdt sig til det der nye image, han ligesom havde fået og sådan noget, ikke? Det er jo en stor psykologisk ting, man går igennem. Man kaster sig bare ud i det og tænker, åh, fedt mand, men der sker jo alt muligt ind i en, ikke? Som man slet ikke kan overskue. Så jeg kunne næsten slet ikke forholde mig til virkeligheden, udover MC Ejner, ikke? Og når det ikke var MC Ejner, så var det på druk. Og så, altså, jeg blev meget sådan virkelighedsfjern. Det skete i de dage i november engang, at de første kataloger satte hyggen i gang. Med juleslageren Jul, det er cool, brager MC Ejner for alvor igennem kommercielt. Denne gang har Nikolaj Pajk skrevet teksten sammen med pladeselskabsmanden Jørgen Juel. Jørgen Juel og mig, vi blev vældig gode venner, fordi at jeg blev fascineret af at lave plader. Jeg blev fascineret af, at jeg fik lov til at producere. Jeg blev fascineret af Og et eller andet sted kan man så sige, at Jørgen Juel var jo en af de få, der fra starten anerkendte, at jeg kunne finde ud af det. Det er jul, det er cool, det er nu, man hygger sig bedst. Det er julebal i Nisseland, familiernes fest. Med fornøjet glimt i øjet trækker folk i vintertøj. Så dels kan man sige, at så vores ambitionsniveau lignede måske lidt mere hinandens, ikke? Altså det var vigtigt for os at komme højt på hitlisten, og det var vigtigt for os at blive respekteret, og det var vigtigt for os at lave noget ordentligt. Roller de for sporet, det er det helt sikre på, man ved den første rim på sporet. Ham havde jeg det fint med Jørgen Juel, det han var sød, men altså han var sådan en typisk, ikke? Altså, en typisk reklamedreng, men han var en af de glade slagsen, og han synes det var så skægt det vi lavede, og han dansede rundt i studiet, og han klappede i sine små buttede hænder, ikke? Og han synes det var så skægt. Jul, det er cool, graner lige og kasser, der er mænd der sælger juletræer på alle åbne pladser, 12 bevægelige nisser, en sort mekanisk kat i et vindue ud mod strøget trækker flere tusind watt, kulørte gavepakker i kulørte juleposer, sælge Bilka i Irma i alle landets. På mange måder var han jo også den klassiske, hvad hedder det, pladeselskabsmand fra slutningen af 80'erne. Men når han kørte en stor bil, han gik med læderjakke, han havde, hvad hedder det, dinerskortet sig løst, ikke? Og det var sådan noget med, nu skal vi rigtig nok ud og have noget rødvin, ikke? Og jeg mener, så kørte det der dinerskort konstant, og han kendte også et sted, hvor de røg rigtig blandede drinks, så nu skulle vi rigtig og patte stive blev vi hele tiden, ikke? Det blev mere og mere noget med, at Nicolaj og jeg var, altså ligesom mødtes og snakkede om, altså skal vi sådan, og så skal vi sådan, og så skal vi sådan, og så skal man også lidt passe på, at man ikke sådan hægte de andre af, ikke? Han skulle lige pludselig være med på at skrive lidt tekster, han skulle have lidt kort af penge her og sådan noget. Det var noget forbandet pis, og han gjorde det endnu værre alt det der, for i starten der var det bare at dele mellem alle brødrene, altså, ikke? Hvad folk måske ikke rigtig anerkender, specielt måske ikke i de andre i orkestret, sådan som Ejner og Jesper og sådan noget, anerkendte ikke, hvor meget Jørgen Juel i virkeligheden også lag sit hjerte i det. Når det var det, vi snakkede om, hvordan skal den her nye plade være, for eksempel? Altså, så har jeg ikke brug for Ejner, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi Ejner havde brug for at være Ejner. Altså, Ejner, han var den eneste, der kunne det, Ejner han kunne. Så det vil sige, når man skulle lave pladen, ikke, så havde man brug for Ejner, ikke? Men på den anden side, så for at Ejner han kunne fungere ægte, så er han jo selvfølgelig nødt til at have den indflydelse, der skal til,
Men så er det bare ikke særlig rart, hvis hans ambitionsniveau er meget løst. Og der var stor forskel simpelthen. Og så det skabte en eller anden form for, altså man kan, om strid vil være et stort ord, men i hvert fald sådan en, Jørgen og Nikolaj, de sidder og stikker hovedet sammen, ikke? Nikolaj var Sonys mand. Og det var det, der irriterede mig, og det tror jeg også irriterede... Også andre. Ja, også specielt Ejner, ikke? Den nye stil var en billig produktion, som blev lejet frem. Gruppens anden plade, Arder, bliver produceret i et af landets bedste studier under topprofessionelle forhold. Som producer og tekstforfatter er Nikolaj Pej primus motor i projektet. Vi har solgt en masse plader af den første og sådan noget. Så især Nikolaj blev meget målrettet og meget... lidt for planlæggende, synes jeg, og havde lidt for mange idéer om, hvordan det næste skulle være. Ja, efterhånden blev det slet ikke så sjovt længere. Så blev det mere noget med, at Nikolaj skrev og skrev og skrev, og han styrede det hele sådan lidt fra siden af. Og så en gang imellem, så kom jeg ind og rappede, og så kom Jan ind og lagde noget scratch på. Men det var slet ikke så... Det var slet ikke så sket, som da vi lavede den første plade. Ejner ville, tror jeg, egentlig helst bare have, at man sad en rundkreds på gulvet og spillede blokfløjt eller et eller andet. Altså det blev sådan, at kan vi ikke bare gøre noget, der er enormt nemt for os alle sammen, ikke? Og Nikolaj gik den helt den anden vej og ville, altså vi gør det endnu sværere, om man vil, ikke? Altså det skulle fandme bare det være det bedste. Men det var mest Nikolaj, der var den. Det var også ham, der lavede teksterne, ikke? Det var ligesom hans alter ego, der var MC Ejner, ikke? Selvom det er opkaldt efter Ejner. På mange måder kan man sige, at hele det der studietrip var på mange måder mit trip. Og jeg tror også, det var en af grundene til, at orkestret jo altså senere hen kom ud i sådan nogle mærkelige situationer, hvor at ambitionsniveauet var helt forskelligt. Da Arder endelig kommer på gaden i 1989, bliver den sablet ned af anmelderne. Ekstrabladet mener, at MC Ejner kan få job i Cirkusrevyen, og Det Fri Aktuelt kalder den langt fra ophidsende. Rygterne sviger. Jeg tænkte lige på, jeg havde læst et eller andet sted om, at I var ved at gå i opløsning. MC Ejner som gruppe. I er der noget i det? Eller i skolsyre? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jeg tror, at I er gået fra hinanden som gruppe. Er vi gået fra hinanden? Ja, det er jo sådan noget, folk godt kan lide at sige, når en plade ikke går videre godt. Det er rygter. Ja. Gudskelov. Men altså, vi har lavet en plade, som vi selv synes er skide god. Og det er en dybt overset plade, for at skulle tage og købe den, fordi den er... De kan i hvert fald få cirka 5 eksemplarer her i dag. Jamen, jeg mener, folk købte 34.000 eller mere end det af den første. Den er i hvert fald de første 10 gange bedre, end at sige, at den første er dårlig. For det den er værd at lytte til. Ja, det skal jeg love for. Folk skal da tage at få fat i. Jeg tror ikke, Nikolaj kunne drømme om at gå for mig. Det tror jeg ikke. I har det lige her godt. Altså, det var det eneste, jeg levede og åndede for. Det var MC Ejner og mit venskab med Nikolaj og Jan, ikke? Nej, jeg tror alvor, det var først, når man finder ud af, at det der gamle venskab, man har, det bliver brudt lidt op på grund af det kommercielle, der kommer ind. Ja. Allerede inden vi skulle i gang med at lave vores anden plade, var vi på et eller andet plan rimelig træt af hinanden. Og det værste var, at vi kendte ikke andre. Det sker sgu for 90% af alle bands, desværre, man, ikke? Folk de får stjernenykker. Man glemmer nemlig venskabet, og så tænker man lige pludselig, at man får for mange, man bliver for stillet for mange krav selv, og begynder at blive småsur på de andre over forskellige ting, ikke? Fordi man selv synes, man gør mere for det end de andre, ikke? Og så til sidst, så blev vi sgu også. Så var vi var jo ligeglade til at starte med, så blev vi også lidt ligeglade med hinanden, og det var lidt synd. Og det havde allerede sagt, det gider han ikke. Han havde allerede med tid. Og det var sket efter, vi havde spillet vores afslutningskoncert i Middelfart. Nu er det nok, at jeg kræftet med noget galt. Kan ikke trække vejret, jeg er ved at blive kvæl. En superskrub er hård som ubrydelig panser. Der æder af min vand som en livsfarlig cancer. Øver bosset mod min hjerne, så det kamp fungerer. Fylder mig med venner, så er kvalme, når jeg ser Claus Borg, som i trolig danser tv i sport. Terninger i ruden på en Ford Escort. PB Assens show og fitness club. Dansk sættet flat, italiener pop.
jeans med en plan, der strategisk er skåret. Præcis, det var vores shorts, når til på lov. Jeg stod en mundskarp for at brænde mig på din. Så har det selv klippet hul, først kom man i jeans. Jeg skal have kasset uvær, kald det enden af nær. Min hjerne er ikke færdig, hvad det er, det er. Så lad os gå. Da vi var færdige med den koncert, så var vi nogle stykker, der havde kærester med os. Fordi det var så ligesom blevet enige om, at det måtte vi gerne. Og det var så OJ og mig, der havde det. Og Jesper Vilmand, det var sådan noget, han tog overhånd med ham. Altså. Og for efter det endte med, han stod og råbte og skreg, men det var også med, hvad fanden skulle de kællinger også med, og det her, det var drengenes tur. Sidste turné. Og OJ var sådan noget, det jeg gider bare ikke høre på mere. Nogensinde. Og det endte med, at han rev en bilantenne af og piskede Ejner på låret, så Ejner begyndte at tude, og jeg var sådan noget der. Det er for uvist. Min mormor har sagt, at jeg skal opføre mig pænt. Man rider, som man sadler. Man bor som på ting, og det gør man vel. Man skal være reelt. Man skal elske sin næste, som man elsker sig selv. Okay, det har jeg lært, men jeg har altid haft svært ved at elske min aggressive vicevært. Hver dag jeg kommer ned, så står han der med sin kost og lugter som en mellemlaget blåskimmelost. Den sure idiot, jeg hader hans klamme mod at sige brun Morten, den er til for det samme. Og hans evige præg og mysterioanlæg, der skal byttes til en Walkman eller bare smides væk. Men så er det også, at jeg siger til mig selv. Ah, der! Jeg siger far her, fordi far her kan ikke klare mere. Jeg synes, jeg vader i plader. Jeg er ved at blive skør, og jeg hader alle de plader, der skader mit humør. Ah, der! Det hele blev så surt jo, og det var lige før, vi gav hinanden hvad fuckfingeren, når vi sås, ikke? Så efterhånden gad vi bare ikke at se hinanden, vel? Altså, der er noget, der hedder venner, og så lige pludselig, hvis der kommer en eller anden mediemaskine, det vil sige CBS, Sony, ikke, som virkelig har, altså, de er jo inde i det for penge, ikke? Altså, så er det, går det over og bliver forretning, og når man blander de to ting sammen, så går vi. En dødsensvarlig cocktail. Og det var også derfor, altså, anden LP, der, så var vi faktisk mere eller mindre i oplysningen. Men så var det også, at jeg sagde til mig selv, jeg siger fra her, fordi far her kan ikke klare mere. Jeg synes, jeg vader i plader. Jeg er ved at blive skør, og jeg hader alle de plader, der skader mit humør. Ejner var den indiskutable frontfigur. Ejner var den person, som folk ville snakke med. Det var ham, som de genkendte orkestret med. Ejner følte ikke, tror jeg. Jeg har en opfattelse af, at Ejner ikke følte, at han havde ret til den position, fordi han ikke havde skrevet, hvad han havde skrevet, fordi han ikke havde lavet musikken. Jo, altså Nikolaj, han var jo han var cirkus ikke adomtør, ikke? Og jeg var jeg var løven, der blev sluppet ud af buret der, ikke? Og så stod han der med pisken, ikke? Og jamen det gjorde han sgu meget godt. Men okay, det var lidt dyrplageri nogle gange. Ja. Så var det også, at jeg sagde til mig selv. Jeg siger far her, fordi far her kan ikke klare mere. Jeg synes, jeg bader i plader. Jeg er ved at blive skør, og jeg hader alle de plader, der skader min humør. Arbejder. Jeg var sådan rimelig bitter over, at så virkede det så ikke. Det kunne også være skideligt, men jeg havde virkelig fornemmelsen af, at her havde vi fat i et eller andet, jeg virkelig godt kunne lide at lave. Og vi virkelig havde jo mange gode muligheder for. Og jeg har sgu på mange områder bebrejdet Ejner det mange. Fordi jeg har primært menet, at det var Ejners skyld, at det ligesom stoppede. Og det er måske også en af grundene til, at jeg ikke ser ham i dag, fordi jeg synes, at han spændte ben for et godt projekt, efter min mening. Senere hen kan man så måske give ham måske lidt ret i, at jeg måske også løbe mere med stafet, end jeg skulle have gjort. Det ved jeg ikke rigtigt, og han har også ikke et andet forhold til det. Altså, jeg var meget i lommen på Nikolaj dengang, ikke? Og han var også en sød fyr, og
Vi har da grint meget sammen og sådan noget, ikke? Men vi er så glæde fra hinanden. Det er vi. Jeg har det fint. Det går sgu helt som det skal. Jeg er enormt tilfreds, jeg har fået det jeg skulle have. Og jeg har tjent ganske pænt, ikke så meget måske. Og jeg skylder i skat, men hvad fanden gør det? For vi har prøvet lidt, og der vi har set nogle ting. Pumpet stemningen op og været vidt omkring. Den fik hvad den kunne trække, og det var ikke så lidt. Det er ikke så sjovt som da det startede, men det er stadig fedt. Så jeg har det fint. Jeg har det ganske udmærket, jeg har ført mig frem. Og fået mit ego forstærket, der er sgu sket noget i de år der er gået. Og det er ellers en ordentlig spændt succes vi har fået. Og beviset er sat, tørre facts, større tal. Vi er på glade dengang pladen den blev støbt i metal. Og det er da fedt nok. Den hænger på min væg, ja, vi har solgt nogle plader. Vi har haft det skideskæg, og jeg skal ikke klage. En af den største dage blev et hit, hvad fanden skidt med om, så pressen sagde, at det var pure subidua, slip med, der var popsang. Guderne skal vide, dem var undergrunden gang. Men hvem kan huske så langt, dengang det hele var nyt? Hvem kan huske dengang det, at rappet danste var ydt? Og folk de hissede sig op og sagde det værste ben. Men alle vores plader, de gik over top 3. Og når de samme spiste rykket for et interview, blev vi hængt ud som det værste eller værre endnu. Når de rørende egentlig fik mit navn svindet til, det burde være nok, at vi konstant bliver sammenlignet med den værste mester Jakel i den danske rap. En pinlig gang af kæde, ubegavet kvap, hvad vil jeg? Måske skal det være på den måde. Måske er det os, der har misforstået noget, hvad de andre vil lave. Da vi så var holdt op med at lave musik, og nåede godt op i midten af 90'erne, eller godt op i 90'erne, og folk begyndte lige pludselig at genopdage Arte, og synes at det var fantastisk. Der havde jeg det sådan lidt, hvad skal jeg bruge det til? Jeg synes på mange områder, at publikum havde svigtet os, man kan snakke om det, ikke? Jeg synes, publikum var enormt tarvelige, at de kom og fortalte os, at vi var fede, når vi var holdt op med at lave musik. Hvis vi havde fået opbakning, dengang der Arte kom ud, hvis folk havde købt den plade, jamen, så havde vi sikkert lavet et par plader mere, fordi vi havde en fed ting kørende. For jeg har det jo i virkeligheden fint. Det her, det var historien om MC Einar, og siden dengang for snart 20 år siden, der er der altså sket meget med dansk hiphop. Prøv lige at se med her, der er noget, jeg vil vise jer. Det her, det var Lukas med Fest her til Børnemelodi Grand Prix. Hip-hop, det er overalt. Altså, kan man overhovedet snakke om den her samlede hip-hop-kultur længere, mener I? Det synes jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk snakket med en af mine, med mine producer om det, hvor vi faktisk blev enige sådan om, altså, der er jo ikke det der, virkelig det der samlede fælles hip-hop noget længere, du ved, altså. DJ'ens, de laver breakdanceren, de lytter ikke rigtigt til hiphop eller går til koncerter eller noget, og graffitimalerne, de er helt ude og kører bare helt deres egen ting. Jeg synes ikke, det hører så meget sammen længere. Der er også en masse folk, der sådan vil påstå, at de virkelig er real hiphopper. Og så hvis du går hen og siger til dem, jamen, hvem vandt Battle of the Year sidste år? Hvem vandt DMC sidste år? Det kan de ikke rigtig svare på, men de er helt vildt real hiphopper, så... Jeg tror mere, at det er gået ud og blevet, der er rap, og så er der DJ'ing, og så er der breakdance, og så er der graffiti. Det er lidt så ligesom blevet kultur for sig. Og hvad tror du så, Rune, at der vil komme til at ske i de kommende år? Jeg tror, at vi ser, at hiphopkulturen smelte endnu mere sammen med resten af samfundet. Vi har nogle generationer nu, der vokser op med ikke at tænke over, hvad der er hiphop og hvad der ikke er hiphop, fordi de er simpelthen blevet fodret med det fra begyndelsen af. Det vil sige, at de lægger ikke mærke til det som hiphop eller et element i hiphoppen. Desuden har vi også nogle folk, der sidder i kulturlivet lige pludselig og er vant til de her udtryksformer, og derfor også integrerer dem i det finkulturelle. Vi ser det på teatret nu, og vi har længe haft det i moden, og vi har det også i popmusikken. Og det vil sige, det er ikke længere et spørgsmål om tilvalg. Man skal virkelig fravælge hiphopkulturen for ikke at have den overalt. Men betyder det så, at den faktisk også lidt er forsvundet, hiphopkulturen? Hvad vil du sige? Nej, det tror jeg som sådan ikke. Altså, jeg er sikker på, at der er stadig folk, der dyrker den, som man gjorde dengang ude i diverse ungdomsklubber og sådan noget. Men den er jo blevet altså en del af populærkulturen, som det er. Og jeg tror ikke nødvendigvis, det er en dårlig ting. Fordi det gør bare, at de folk, der så tænder meget på det, de søger mod, hvad det kommer af.
Så på den måde, så tror jeg altid, at hiphopkulturen vil leve bedst og velgående, end at blive større i og med, at folk udenfor får øjnene op for det. Her i aften, der synes jeg, der er blevet talt sådan lidt negativt om det der med, at der er nogen, der har kommercialiseret hiphoppen. Hvad er vigtigst for jer som rapper at værne om jeres musik og kulturen, det vigtige, eller at få det spredt ud til så mange som muligt? Det er jo en blanding. Altså, det hele den der med at være kommerciel og blive solgt ud og sådan noget, det er, altså, der er en fin grænse mellem det hele. Og det handler om, er, at hvem du laver musikken for. Hvis du laver den for dig selv og er tro mod det, du opfatter som hip-hop eller rap-musik, og folk så godt kan lide den på trods af det, jamen, så er du ikke kommerciel. Så er du ikke solgt ud. Det har du den dag, du sætter ned og skriver det til folk, der ikke er hip-hop. Okay, så jeg må godt sige, at I to I faktisk er mainstream. Jeg er helt klar over, at min musik bliver hørt af alle mulige andre end hiphopper. Og det rører mig ikke, fordi jeg har ikke lavet den for at sælge den til andre end hiphopper. Jeg har lavet den for mig selv. Og Rune, når du ser det sådan lidt udefra, vil du så sige, at de her to fyre, de giver afkald på nogle af de værdier, som vi her i aften har set? Var i guldalderen, eller er det bare naturligt? Jamen, altså, jeg synes, det er en naturlig udvikling. Jeg synes, hiphoppen, den er fremadstræbende, den er dynamisk, og derfor så skal de ikke vedkende sig det samme, som man gjorde for 20 år siden. Jeg kan godt forstå, at der er nogle af de gamle drenge, der er nostalgiske omkring, hvad de oplevede dengang. Men jeg tror også, de synes, det var trist, hvis det stadig var 250 meget, meget inkarnerede b-boys, der rode rundt på 5. sal på Thomas Perheide Ungdomsklub i dag. Og her til sidst, Liam, ser jeg dig om 20 år sidde og sammenligne dig selv med Rolling Stones? Nej, det gør du i hvert fald ikke, man. Det er nok det mest klaphat-agtige, jeg længere siger. Okay, her der slutter DR2's tema-aften for i aften om dansk hiphops barndom. Tak for i aften.